Ja, god aften. Godt, kan I høre mig? Ja. Det er dejligt at se, at der er kommet så mange. Det er jo... jeg vil gerne byde velkommen til det her arrangement om situationen i Syrien, som vi har givet overskriften fred og demokrati i Syrien. Det er jo to ting, der ingen af delene er noget, der er i Syrien i dag, så det er jo meget et spørgsmål om, hvordan, hvad perspektiverne fremad er. Og det kræver jo, at man kender lidt mere til, hvad konkret situationen er i dag. Og det her arrangement, det er jo arrangeret af Enhedslisten. Jeg kommer fra en lille arbejdsgruppe under Enhedslistens internationale udvalg, det hedder Arabisk Forårsgruppe, som vi nedsatte her for et års tid siden for at samle nogle af de folk, der har lidt viden eller interesse om, hvad der skete i de lande, der ligesom er omfattet af det, man kalder det arabiske forår. Og det, vores opgave var sådan lidt at få kontakt til dem, nogle kontakter til venstrefløjen, fordi det er jo særligt det, som vi som Enhedslisten interesserer os for, men også følge situationen og sprede information og debat, såvel internt i Enhedslisten, som mere bredt blandt folk, og selvfølgelig også bidrage til, til at finde ud af, hvad man så skal mene om, hvad der foregår, og også prøve at få kontakt til andre personer uden for Enhedslisten, med viden og interesse for området. Og det vil sige, at det her er også i den sammenhæng, at sådan et møde ligger i oplagt forlængelse af det. Så i aften har vi så netop indbudt to personer, som vi håber på kan give noget input til at forstå både, hvad der foregår, og til hvad man skal mene om det, og hvad kan hvilke løsninger bud på løsninger i forhold til at forbedre situationen for den syriske befolkning. Det er, vores udgangspunkt er, at det er befolkningen i Syrien, der skal skabe sig en fremtid på deres betingelser med fred, demokrati og mere social retfærdighed, det som vi i Enhedslisten går ind for overalt i verden. Så de to, vi har budt ind i dag, det er Bjørn Meidel, der sidder her til højre for mig, som som har blandt andet skrevet en bog om, om oppositionen i Syrien, men også siden han har udgivet den bog, har fulgt dele af den syriske opposition, og i hele taget har fulgt situationen der. Så det vil han fortælle meget mere om. Og den anden, til venstre for mig, til, ja, det er så til højre for jer, ikke? Det er Jan Øberg fra... husk, om jeg kan... Det er transnationalt, det er i hvert fald et freds- og konflikt, ja, jeg kan aldrig huske præcist, men han er i hvert fald en, der i mange, mange år har beskæftiget sig med alternative løsninger på de steder, hvor der opstår konflikt i verden, i stedet for krig, som jo nogen alt for hurtigt tager peger på som en løsning, så på hvilke andre måder til mægling og fremadrettede løsninger, der findes. Det vil han sikkert også fortælle meget mere om. Så planen er, at de to oplægsholdere, som vi har indbudt, får en halv time hver. Derefter så holder vi en kort pause, og så vil der være mulighed for at komme med nogle spørgsmål eller nogle korte kommentarer fra salen. Så jeg vil sige, værsgo til Bjørn. Skal vi ikke sætte god fast? Kan I høre mig? Ja. Ja, jeg vil først fortælle lidt om formålet med det, jeg vil sige. Altså, jeg har jo lavet den her bog, der hedder Frygt og Fryd i Damaskus, mennesker, politik og religion. Når jeg har givet den titel, som jeg gav den, så var det fordi, at Syrien jo i mange år siden 60'erne har været et grusomt diktatur, der har forfulgt dem, der har sat sig op imod det, eller bare kritiseret det. På den anden side er det også, var det et enestående samfund med farver, fantastisk mad, utrolig venlige mennesker.
Og det er den dobbelthed, jeg har prøvet at undersøge gennem 7 rejser fra 2004 til 2010. Et af mine formål, det var at sætte spotlight på nogle af de eksistenser, forfulgte eksistenser i Syrien, som kæmpede for at gøre vilkårene mere menneskelige og socialt retfærdige. Men et andet formål for mig, det var også at skildre almindelige menneskers vilkår i det her samfund. I aften, der vil jeg i kraft af den begrænsede taletid, så vil jeg sætte fokus på primært på fem af mine hovedpersoner, som har kæmpet for demokrati i Syrien, inden at den her opstand brød ud i marts 2011. Jeg var sidste gang i Syrien i foråret 2010, og jeg har ikke sat mine ben der siden, så min viden om, hvad der foregår nu, det er hentet specielt på de sociale medier, og det er ret uoverskuelig situationen dernede i øjeblikket, og det er meget svært at få korrekt billede af, hvad der foregår, så jeg føler ikke, at jeg kan ikke give jer nogen absolutte svar i diskussionen senere, og der er sikkert nogen, der har en anden viden, og lige så interessant viden, som den, jeg har. Men jeg vil godt begynde med at give jer et billede af det Syrien, der var. Det fantastiske Syrien, det fantastiske Damaskus, som I kan se på illustrationen deroppe, eller på billedet der fra Suken i Damaskus. Og det her billede, det er så fra det kristne kvarter i Damaskus. Syrien er et multireligiøst, multietnisk samfund, og det er jo det, der er med til at give det et særligt karakter, og historisk har de der forskellige kulturer kunne leve sammen og inspirere hinanden. Selvfølgelig har der været problemer før opstanden, men det der har fascineret også mange danske turister, det er selvfølgelig den skønhed og den mangfoldighed, som det syriske samfund repræsenterer, og som det er så vigtigt at blive bevaret, men som er også er meget truet i øjeblikket af den uhyggelige udvikling, der er i gang. Her er vi på et af hovedstrøgene i den gamle by, Suq Hamidiye. Er det rigtigt? Ja. Jo. Og her er vi så ved Umayyade Moskeen, som er pilgrimsted for sunnier og for shia, og ikke mindst for mange iranere, som vi kan se på billedet her. Og her, sådan så der ud, var udsigten over Damaskus, inden opstanden brød ud. Jeg ved ikke, hvor meget lys der er nu, men der er nu der er i hvert fald bombebrag og ild. Og befolkningen lever i skræk og rædsel, kan man roligt sige. Syrien og Damaskus repræsenterer en enestående historisk arv, som er truet i øjeblikket. Her er vi ude i Palmyra, hvor der for 2.000 år siden var en karavanestation og en enestående kultur, hvor folk, kamelerne kom fra Silkevejen, fra Indien og fra Kina, og købmændene overnattede her og samlede kræfter til at rejse videre og handle, og det gav en by, som med stor velstand og enestående fortidsminder, som I kan se her. I baggrunden har vi en arabisk borg fra det 17. århundrede, hvor det syriske regimes soldater har slået sig ned. Og der har jo også været plyndringer herude nu af de her enestående historiske skatte. I Palmyra, der bor blandt andet beduiner, som levede af turisterne. De havde ikke meget Det er jo ikke stor indtjening, de har haft, ligesom den øvrige syriske befolkning. Flertallet har levet i dyb armod. Og det er også en vigtig del af baggrunden for opstanden. Det er den fattigdom, som er udbredt blandt almindelige mennesker i Syrien. Et raseri over ikke at kunne få et job, ikke at kunne bruge sin uddannelse, hvilket er vilkårene for mange unge. Der er en meget høj grad af arbejdsløshed, eller var, og nu er det jo bare endnu værre,
Nu er der slet ikke noget over. Produktionen er mere eller mindre død i Syrien. Der er en kæmpe tilbagegang i bruttonationalproduktet. Det her er nogle arbejder, jeg har fotograferet i Aleppo i 2005, tror jeg det var, som varmer sig. Det er vinter, og det er hundehammerne koldt, og det har det også været den forgangne vinter, og priserne på fyringsolie og koge, eller olie til at koge mad og sådan noget, det stiger også voldsomt i pris. Og nu er der omfattende ødelæggelser i Aleppo på grund af de kampe, der har været mellem forskellige oprørsstyrker og regeringen. Og for uden at have en befolkning, der består af sunni, med et flertal af sunni og 2/3, en stor kristen befolkning, alawitter, så er der også flygtninge, der er palæstinensiske flygtninge, 400.000 palæstinensiske flygtninge, som lever i forskellige lejre. Det største palæstinensiske område, det er Damaskus, som også har været ramt af urolighederne og blevet bombarderet. Nu får vi et billede af et samfund i oprør, men man må også fastholde, at der er stadigvæk mange, der bakker op om regimet. Det er nok et mindre tal, men de er der. Og jo, der er folk, der bakker op om regimet. De gør det måske ikke af begejstring, men af frygt. Og de har blandt andet opbakning hos stormuftien Sheikh Hassoun, som jeg har mødt et par gange. Vi kan se her, efter ramadanen i år, der er magtpålæggende for Assad at legitimere sig selv som en troende ved at optræde sammen med stormuftien, som jo bakker op om det her, der foregår. En gruppering, som også bakker i en vis udstrækning bakker op om regimet, det er de kristne og ikke mindst armenierne. Der er 60.000 armenier i Aleppo, der er også en koloni af armenier i Damaskus. Der er blandt andet en stor skole, som er opkaldt efter en dansker, Karen Jeppe, i Aleppo. 1.000 elever går der, som bliver undervist både på armensk og på arabisk. Jeg kunne godt tænke mig lige at fortælle et par ord om Karen Jeppe, hvis ikke I kender hende i forvejen. Det var en ung dansker, som for 100 år siden blev forfærdet over forfølgelserne af armenierne i Tyrkiet og viede sit liv til at hjælpe dem under de forfølgelser, der var. Hun skjulte forfulgte børn og kom til Aleppo, hvor hun oprettede et børnehjem. Hun blev også associeret til Folkeforbundet, og sidenhen er der blevet oprettet en skole her i byen, som jo så stadig er i funktion. Det ulykkelige, der sker nu i lige øjeblikket, det er blandt andet, at nogle af de der uregerlige oprørsgrupper, de er trængt ind i det armenske, eller det kristne kvarter, hvor armenierne så også er begyndt at bevæge sig og deltage i det her opgør. Det er svært at se noget formål for nogle af de der salafister eller andre, at de skulle chikanere armenierne. Men de er så i hvert fald i armene på regimet nu. Det er den store, den 2 millioner, største del af den kristne befolkning, formentlig også. Der er kristne, der også deltager i det væbnede oprør og i det fredelige oprør, de fredelige demonstrationer, der har været. Men majoriteten, de under indtryk af, hvad der er sket i Irak, så har de nok følt sig klemt op i et hjørne og gjort fælles sag med regimet. Det her er et billede fra en kristen enklave, der hedder Sednaya, hvor som er valfartssted, et kloster, der er valfartssted både for kristne og muslimer, hvor jeg har mødt en familie gentagne gange, som er kendetegnet ved den samme gæstfrihed, som de fleste af alle araber sådan set udviser over for gæster udefra. Det er fra vores sidste besøg hos familien, hvor der var fest og god stemning. En af de stålsatte opbakker af regimet, det er
lederen af de græskortodokse. Der er knap 1 million græskortodokse. Resten de er romersk-katolske og tilhører et utal af andre retninger. De kristne har sådan set haft gode vilkår i Syrien langt hen ad vejen. Patriarken her, han har også ladet sig se sammen med Assad her, efter opstanden er brudt ud. Men det er ikke alle kristne, der bakker op om regimet. En af dem, der ikke gør det, det og en, som har ført en langvarig kamp for demokratisering i Syrien, det er den uafhængige socialist Michel Kilo, som jeg har mødt gentagne gange, første gang i 2004 og siden i 2005. En af de ting, han fortalte mig, det var, at han, ja, det vil jeg så vise nu et billede her, det er, han gav udtryk for, at majoriteten af den muslimske befolkning i Syrien var konservative, men det var meget, han har et meget positivt forhold til islam og sameksistens og alliancer. For eksempel har han prøvet at bygge bro til det muslimske broderskab inden opstanden. Og han er bestemt ikke på linje med patriarken der, Ignatius den 4. i den lige gade. Det her billede, det er fra en sufi-sammenkomst i en moské i den gamle by i Damaskus, hvor jeg var hjertelig velkommen sammen med nogle amerikanere. Inden opstanden har der været forskellige diskussioner i moskéer og blandt almindelige mennesker om situationen. Og da jeg var til den her fredagsbøn i Sakra-moskéen i Damaskus, så var jeg faktisk ikke helt klar over, hvad det var, jeg gik ind til. Og jeg kendte ikke ham der sheiken til venstre, nu er det til højre i billedet for jer. Jawdat Saeed. Han er en ikke-volds aktivist, som går ind for en demokratisering af Syrien. Og han diskuterer her i moskéen med en, der hedder Mohammed Habash, som sad i det syriske parlament. Nu har han taget benene på nakken og gået i eksil, men også tilhænger af reformer i en eller anden omfang. Og manden i midten er Ahmed Jibril fra PFLP Generalkommandoen, som jo under opstanden her har gjort fælles front med regimet, hvor de blandt andet har været involveret i kampe med demonstranter i Yarmouk, så vidt jeg orienterer. Men der er i hvert fald tre forskellige tendenser repræsenteret til det her møde. En af mine andre kilder, eller personer, jeg har mødt gentagne gange, det er advokaten Haysam Marle, som har kæmpet i en årevis. Han var 7 år i fængsel i 80'erne for sit forsvar for almindelige menneskerettigheder, for at folk kunne få en retfærdig rettergang i fængslerne. Han er islamist, men demokrat, og han havde sin egen menneskerettighedsorganisation. Og sidste gang, jeg var i Damaskus, der lykkedes det mig ikke at møde ham, fordi han var i fængsel. Og et af mine formål med min bog, det var i øvrigt at skabe opmærksomhed omkring hans sag. Det eneste sted, hvor jeg kunne trænge igennem med det var i P1 Morgen, hvor jeg blev interviewet. Og så i Frederiksborg Amtsavis og et par andre dagblade på Sjælland. Resten af medierne var komplet uinteresserede i det her. Også dem, der nu går ind for en mere militant linje i forhold til det syriske samfund. Han er nu i eksil i Kairo, men han kører sådan et enmandstrip. Han var i ledelsen af det syriske nationalråd, men jeg ved ikke, at de er dybt splittet, og han er udmanøvreret, og nu sidder han der i Kairo, og tror, han kan danne en eksilregering der. Det må man nok stille spørgsmålstegn ved, om det kan lade sig gøre. Her er han, efter han kom ud af fængslet i 87, totalt afmagret efter en grusom behandling i fængslet. Her, Elif Azad, har I nok hørt om mange af jer. Det er en af de vigtigste tegnere i Syrien, eller den arabiske, satiriske tegnere i den arabiske verden, som her viser mig en af sine forbudte tegninger. Han har i ordløse tegninger
kritiseret regimet, han har kritiseret forældede kønsroller, som han for eksempel gør på den her tegning her, som han viser. Han har opponeret mod torturen i fængslerne, som I kan se på billedet her. Og senest blev han jo nærmest verdenskendt for den her tegning af Gaddafi, der kører i sin jeep flygt på flugt, mens Bashar står og blaffer. Og det fik han så også sin straf for. Han blev kidnappet og lemlæstet og fik brækket fingrene. Nu går det vist bedre med ham. Jeg ved faktisk ikke, hvor han opholder sig i øjeblikket. Men jeg har set, at han er ved godt mod igen og forsøger at tegne igen. I øvrigt er der mange kunstnere, der har lagt tegninger ud på nettet med satire og afbilleder eller skildringer af situationen i Syrien i dag. Der er også et civilt samfund, som rører på sig i Syrien i dag. Det synes jeg er vigtigt at holde fast i. Her er en for, der hedder Riyad Saif, som også har siddet fængslet gentagne gange. Og jeg mødte ham i 2007, og de andre gange, senere gange jeg var der, der var sad han så i fængsel. Han er nu blevet løsladt og i eksil i Tyskland. Han er knyttet til det syriske nationalråd, som jo er en eksilgruppering, der er allieret med Syriens venner. I det omfang, Syriens venner bakker dem op, for det kniber det vist lidt med i øjeblikket. Ja. Nu vil jeg så fortælle lidt om måske den person, der har gjort det største indtryk på mig. Det er Riyad Turk, som oprindeligt var kommunist og senere brød ud af kommunistpartiet og dannede sit eget parti. Han har siddet 22 år i fængsel. Og deraf mange 10-12 år i total isolation. Ikke bare i almindelig total isolation, uden adgang til så meget som en bog, nål eller tråd eller noget som helst. Jeg vil læse et lille stykke fra min bog om de ting, som han fortalte mig under sit møde. Det tager 5 minutter, så vidt jeg husker. Jeg havde meget svært ved at forstå, hvordan, da jeg mødte ham i Damaskus, hvordan han kunne overleve så mange år i isolation. Og jeg tror, fordi når vi tænker på Nelson Mandela i Sydafrika og hans kamp for demokrati, så var han jo ikke så isoleret, at han aldrig kom uden for en dør. Han kunne arbejde i stenbruddet på Robben Island. Han havde da en vis kontakt med sine medfanger. Det havde Riyad Turk ikke. Og så spørger jeg ham om, hvordan han kunne overleve alt det her. Så siger han beskeden. Det er såre simpelt. Det kræver ofre at være medlem af et politisk parti. Jeg gjorde et personligt offer. 17 år og 7 måneder. Jeg blev kun udsat for tortur en uge. Efter afhøringerne blev jeg kastet ind i en celle på 2x2 meter. Jeg var konstant alene. Om morgenen kommer der mad ind. Derefter kan man gå ud og vaske sig i 5 minutter, og så tilbage igen. Det er samme program til middag, om aftenen og nogle gange om natten. Min celle befandt sig i en kælder, og om vinteren løb der vand ind, og det var iskoldt. Om sommeren var der kogende varmt. Der var ikke nok luft derinde. Maden bestod hovedsageligt af kartofler, ris og gulerødder, men ingen proteiner og mælkeprodukter. Af og til lidt marmelade med sukker. Stort set ingen frugt og proteiner. Nogle gange så stjal vagterne maden. Jeg havde ingen besøg overhovedet. Der var uudholdeligt beskidt. Fugten og den dårlige mad gør en syg i alle led i kroppen. Det er en erhvervssygdom, fortæller han galgen humoristisk. Om dagliglivet i det underjordiske gravkammer. I modsætning til, hvad I nok tror, så gik tiden meget hurtigt. For efter en tid finder man ud af, at man ikke kan foretage sig noget som helst, der med den ydre verden at gøre. Det nytter ikke at tænke på partiet, på sin familie, på den politiske situation. Man har absolut ingen indflydelse på det, der foregår. Man er bare ikke noget og har ingen rigtige bekymringer. Men jeg havde stadig, under samtalen, havde jeg stadig svært ved at forstå, hvordan han kunne undgå at blive totalt vanvittig i sin isolerede verden. Men så siger han, jeg havde en sag og ville sejre for den sag.
Det handlede om modstand. Det var ikke min magt, der bestemte, hvornår jeg kunne komme ud af fængslet, men jeg nægtede at overgive mig. Det vigtigste princip er, at man ikke tænker på, hvad der foregår uden for fængslet. Det var på den måde, jeg opretholdt min indre balance. Jeg koncentrerede mig om min mad og var parat til at slå ihjel for at få proteiner, hvis jeg fik øje på et æg eller noget yoghurt i nabocellen. Opdagede jeg mad i skraldespanden i køkkenet. Fangerne blev tortureret og spiste det. Så fiskede jeg den op. Især var det helt afgørende at få fat i frugt, ligegyldigt hvad. Mit indre omdrejningspunkt var at få den nødvendige føde, uanset hvor dårligt den smagte. Jeg vidste også, at det var nødvendigt at motionere, træne og gøre gymnastik. Normen blandt fangerne er, at de bliver passive, sidder stille, trætte og nedtrykte. Som skolelærer havde jeg undervist i gymnastik. Alt, hvad jeg havde lært, fandt jeg anvendelse for. Der gik 10 år, før jeg første gang fik lov til at komme ud på en gårdtur og trække frisk luft. Du skal virkelig vide, hvordan du slår tiden ihjel og kunne beskæftige dig mentalt. Jeg har altid kunne lide at male, og ville gerne have været kunstner, hvis ikke jeg var blevet politiker. Stod dagens ret på linser, så fulgte der også nogle små sorte vækster med. Dem brugte jeg til at male med. Jeg havde forbud mod at have en blyant eller en pen. Jeg samlede de små sorte kugler på gulvet, en efter en, og malede mønstre og landskaber med dem. Efter morgenmanden tegnede jeg ind til middag. Under tiden var det irriterende, at der kom frokost, fordi jeg ikke var færdig endnu. At få tiden til at gå er en hovedopgave for alle fanger. Det kan man jo sige, det gælder mange af de 10.000-vis af mennesker, som nu sidder i fængsel og ikke ved, hvad der vil ske. Nogle af fangerne gik ned på, at de ikke kunne finde ud af at beskæftige sig selv, eller så overgav de sig. Men jeg havde mit projekt, og nogle gange håbede jeg, at en 24-timers dag var på 48 timer, så jeg havde tilstrækkelig tid. Jeg tegnede på et stykke stof fra skraldespanden i køkkenet. Jeg havde også en æske af træ til grøntsager, som jeg splittede op til små stykker træ. Af dem byggede jeg et hus eller et træ. Hvis jeg kunne få fat på nogle udslidte strømper eller noget stof, så løsnede jeg dem op og fik små ruller med tråd ud af det. Med tråden bandt jeg de små træstykker sammen til et hus, og af stoffet lavede jeg vinduer i forskellige farver. Nu vil jeg lige skifte billede. Liat Turk, han rejser sig pludselig op fra sin lænestol, henter nogle plastikposer og en hobbykniv i køkkenet. Med kniven skærer han tavst og koncentrerer poserne til lange strimler, som om han var helt alene tilbage i fængselscellen, og strimlerne knytter han sammen til en tørresnor. De andre fanger var helt vilde efter at få fat i min snor, konstaterer han ved sig selv. Og så forærede han mig i øvrigt den her snor til mig bagefter samtalen. Og jeg vil lige slutte af med noget her om hans familie. En ting er, at Liat Turk har betalt en høj pris for retten til sin overbevisning. Noget andet er, at hans familie også måtte bøde. Jeg fik mit første besøg i fængslet af min datter og hustru efter 13 år. 2 år senere kom det næste, og så var det en gang om året. Lad os bare overdrive lidt og sige, at jeg fik 5 besøg i de 18 år. Familien blev meget skuffet, da den fandt ud af, at jeg ikke havde tænkt på den. Jeg forsøgte at glemme den og ikke forestille mig, hvad min kone og mine børn foretog sig. Men indimellem så jeg mine små døtre i drømme om natten. De var begge gift, da jeg endelig kom ud igen. Den ene var læge, den anden ingeniør. Jeg havde ingen anelse om, hvad der var foregået. Hafez Assads plan med de politiske fanger var, at de skulle lide en langsom død. Men jeg var ikke det gode eksempel, fordi jeg formåede at finde ud af at overleve i fængslet. Jeg oplever ikke, at jeg er unik, men det er en bestemt type mennesker, som kan overleve. Mennesker, der brænder for en sag. De blev ved med at spørge mig om partiet, organisationen og hvem der var medlem. Jeg svarede altid det samme, skrev kun mit navn og at jeg var partimedlem. Og jeg kan slutte med at fortælle om Turk, at han er en af de der fra den gamle opposition, som stadigvæk er i Syrien og kæmper sammen med de unge, som er aktive i øjeblikket. Der er ingen, der rigtig ved, hvor han er henne, men han er maskeret og prøver at gøre sit til, at regimet ind vælter på et eller andet tidspunkt. Nu skal jeg lige have en lille sår.
Nu vil jeg sige noget om et spørgsmål, som jeg er blevet mere opmærksom på eller bevidst om, efter opstanden er startet. Og det er spørgsmålet om alavitterne. Her er et billede af en konservator, som hedder Elham, som leder det medicinske museum i den gamle by i Damaskus. Og hendes far var i den syriske hær. Hendes bror er i den syriske hær. Og mange alavitter har fået en magtposition i den syriske hær. Det har været deres mulighed for at stige op i det syriske samfund. Og den syriske hær, den begår jo mange grusomheder. Men det er jo ikke ens betydende med, at alle alavitter skal være ansvarlige for det. Og det mener jeg, det er et af de store spørgsmål, som ubesvarede spørgsmål, det er den rolle og den behandling, som majoriteten vil give alavitterne, når det her engang er slut. Altså, de må have nogle retsgarantier, at det må komme, at det her samfund må blive styret af ret og rimelighed, også over for minoritet som alavitterne. Som I nok er klar over, at der foregår, der er nogle forfærdelige kampe i Aleppo i øjeblikket. Og i søndags blev der skudt mod nogle oprørere, en salafistgruppe, vil jeg mene, heroppe fra citadellet fra den syriske hær. Og en af de der granater, eller hvad den var, ramte suppen, som jo er brændt ned. En helt fantastisk, nu kan I se her, det er et billede fra suppen i Aleppo, hvor hundredvis af boder og forretninger er brændt, og kulturværdier er gået tabt. Det er en bazar, et marked, ja. Ja, et arabisk indkøbscenter, kan man sige. Og det er sådan, som der ser ud i dag, efter branden, eller under branden, er det jo sådan set. Og det er fuldstændig grusomt at tænke på. De kulturelle og menneskelige ødelæggelser, som foregår i Syrien. Jeg vil lige vende her på falderæbet i mit oplæg, vende tilbage til Michel Kilo, som jeg mener er en enestående figur i det syriske oprør. Der var gik 5 år, hvor jeg ikke mødte ham, fordi han sad i fængsel. Men jeg mødte ham i april 2010, hvor han var meget desillusioneret over Vestens opportunistiske forhold til menneskerettighederne. Altså han følte, at man fuldkommen havde glemt den syriske opposition, fordi nu han på daværende tidspunkt, det er jo ikke ret lang tid siden, april 2010, der handlede det om at isolere Iran og inddrage Syrien i en alliance mod Iran. Og så kunne de ryge og rejse alle de der oppositionsfolk i Syrien, som havde sat livet på spil på en eller deres tilværelse på spil for at kæmpe for et mere rimeligt samfund. Det havde ikke noget gennemslag. Vores egen udenrigsminister, Lene Espersen, var faktisk dernede samtidig med min bog udkom der, hvor det ikke var til at skære ørenlyd for kritik af det syriske regime. Det er Nasser Kader, han gjorde det. Hvis ret skal være ret. Men ellers var der ikke ret mange andre. Men Michel Kilo, han er nu også i eksil, efter han ikke føler, at han kan holde ud af være der mere, og hans sikkerhed i den grad er truet, så er han gået i eksil i Paris. Men han prøver på forskellige måder at bygge en bro, for eksempel til Hezbollah i Libanon. Han har sendt et åbent brev til blandt andet til Hassan Nasrallah, som er leder i Hezbollah, for at appellere til Hezbollah om at indse, at de fører en frihedskamp i Syrien. Han har, som I kan se her, han lige holdt møde med den russiske udenrigsminister Lavrov i håb om at kunne påvirke russerne til at have en mere kritisk holdning til det syriske regime. Altså han går ind for en ikke voldelig kamp. Det er jo svært at se, hvordan man kan undgå at bruge vold her, men altså der er stadig folk i opposition, blandt andet det, der hedder de nationale koordinationskomiteer, går ind for
en fredelig kamp for at vælte regimet. Og det kæmper han også for, kunne man sige. Var det ham, der var PFLP på et forhold? Nej, det var det. Nej, han er overhovedet intet med PFLP. Nej. Han er græsk ortodox. Ikke ateist, vil jeg nærmest sige, han er. Men han er i hvert fald en vigtig spiller i det her, og meget respekteret. Jeg prøvede at få kontakt med ham via den danske ambassade i Paris. De var ude at falde ned af stolen. Så vi håber, vi kan få ham til Danmark på et tidspunkt her, for at høre hans synspunkt. Og her, det vil jeg så lige få at slutte af med. Jeg lige læste en artikel af ham på Al-Arabiyas hjemmeside, hvor han fortæller om sit håb til det fremtidige Syrien, og peger på nogle lyspunkter i den nuværende situation. Han fortalte om, at regimet havde prøvet at spille to landsbyer ud mod hinanden. De havde været i en sunni-muslimsk landsby, og sagt til dem, at de nok ville blive angrebet af en kristne landsby. Og regimet havde også været i den kristne landsby og sagt, at de skulle nok regne med, at de blev angrebet af de sunni-muslimer. Så gjorde de det i de der to landsbyer, at de sendte en delegation ud til hinanden. Og så mødtes de på halvvejen og snakkede om tingene. Og opdagede, at det hele var fup og fidus. Og sidenhen så har der været oprør i den sunni-muslimske landsby, og for indbyggerne er blevet fordrevet, og de har så fået husly i den kristne landsby. Og det er trods alt et opløsende moment i en situation, hvor der er alle mulige forfærdelige kræfter, der er på spil for at spolere hele det her oprør. Fordi det er ikke alle de der oprør, der er på spil, der er Guds bedste børn. Blandt andet Aleppo. Der bliver vilkårlige henrettelser af tilfangetagende medlemmer af regimet, og det er jo ikke acceptabelt, det der foregår. Men der er dog en tradition i Syrien for sameksistens, som man kan håbe, at man kan holde fast i dernede. Og så har jeg ikke mere nu den her omgang. Ja, det går op for mig, at jeg har glemt en vigtig ting, som ikke er særlig. Man skal selvfølgelig altid huske at sige, hvad man præsenterer sig selv, og jeg glemte at sige, at jeg hedder Thomas Reisler. Derudover så vil jeg lige sige, at inden jeg giver ordet videre til Jan Øberg, så kan jeg sige, at vi arbejder på at få Michel Kilo til Danmark, det er sådan, at han deltager i et stor venstrefløjskonference, hvor forskellige venstrefløjsorganisationer i hele Europa mødes med forskellige venstrefløjsorganisationer fra hele Middelhavsområdet. Og hvor vi så har en repræsentant fra Enhedslisten, der så vil snakke med ham der. Og hvis man vil deltage i det møde, hvis det lykkes, og så vil vi holde et eller andet offentligt møde med ham, og vi måske også lave andre arrangementer, så i pausen kan man skrive sig på en liste, så man kan få en e-mail og om den type møder, om det her emne. Og der er også lovet at gøre opmærksom på, at Bjørn han har også taget et par eksemplarer af sin bog med, som man også kan kigge på og købe i pausen. Men nu vil jeg give ordet til Jan. Ja, jeg tror du kan du komme herom? Skal vi også lidt højere op? Skal den ikke ud og prøve? Jeg kan jo for så vidt godt begynde at sige et eller andet i mørke. Når vi kommer til den slags konflikter, så famler vi jo alle sammen i mørke på en eller anden måde, så det er illustrativt. Jeg vil godt sige tak til dig, Bjørn, fordi du gør det, der er desperat brug for, og som hvor medierne svigter. Og det er, at du giver os et menneskeligt billede af det sted, hvor konflikten er. Og ikke bare parterne, et og to, der er i konflikt med hinanden, sådan som det ofte bliver fremstillet i medier. Og det er den slags, nu ved jeg godt, du er ikke journalist, men altså hvis jeg måtte sige det, så vil jeg sige, det er den slags ting, journalister skulle gøre, det du har gjort.
Nemlig at se på menneskene, se på kulturen, se på historien, se på spændingerne. Men også gøre det med, skal vi sige, den kærlighed til dem, du taler med, og de smukke billeder, du har taget. Det er nemlig sådan, at for at opildne folk til, der sidder tilstrækkeligt langt væk, til at acceptere krig og bombning og besættelse, så er vi nødt til ikke at have et personligt forhold til dem, der bor i det område. Hvis I kan huske under før Irak-krigen, så var jo det eneste, vi så billeder på Saddam, militærparader, Halabja og den slags ting. Vi så aldrig Iraks kultur. Vi så intet om Babylon. Vi så ingenting om deres gæstfrihed, som du siger, og så videre. Fordi det øjeblik, vi begynder at få sympati for de lokale mennesker, så bliver det sværere at argumentere for intervention og bombninger og besættelse. Så jeg håber, at hele den danske journaliststand sidder her i aften og eller har læst din bog. Det har de selvfølgelig ikke, det ved jeg godt, men en gang må man have lov til at håbe. Specielt når situationen er så desperat, som den tilsyneladende er. Jeg skal først sige, at jeg ikke på nogen måde er ekspert om Syrien. Jeg har rejst igennem Damaskus et par gange på vej til Irak, og også gået i Suggen, og været i moskéerne og så videre, men jeg har kun været der et par dage. Så jeg snakker ikke om Syrien som land eller kultur eller folket eller dets indre problemer og så videre. Det har du gjort der dels fremragende som udgangspunkt for, hvad jeg skal forsøge at sige noget om, nemlig hvad kan vi så gøre ved det? Eller hvad skulle vi have gjort ved det? Og jeg vil da godt sige allerførst, at der er masser af mennesker, der i årens løb har spurgt mig om, nå, hvordan ville du så have løst det? Og der må jeg til sige, med tanke på de steder, jeg har været, så som Irak, Kroatien, Bosnien, Serbien, Kosovo, Somalia, Georgien, de steder, jeg har arbejdet de sidste 20-30 år, der er altså kommer et tidspunkt, hvor så mange kvaksalvere har forsøgt at gøre et eller andet ved patienten, at patienten faktisk er døende. Og på det tidspunkt er det lidt sent at sende en frisk forsker ind og sige, nå, hvordan vil du så løse det nu, når vi har begået alle fejl, når patienten ligger og forbløder. Hvis man skal løse konflikter i den her verden, så skal man være tidligt ude. Det gælder næsten alt, hvad jeg skal sige i aften, at det er en parallel til medicin og sundhed og helse. Jo tidligere man tager en sygdom i en menneskekrop, jo tidligere, jo bedre og lettere kan man løse problemerne. Hvis man lader den køre for længe, eller laver en dårlig diagnose, så går det skævt. Og det har det gjort stort set alle de steder, hvor Vestverden, inklusive Danmark, har været. De steder, jeg selv kan tale med om, er alle dele af det tidligere Jugoslavien, Somalia og Irak. Min bog fra 2004, som jeg dog ikke har med, men alligevel handler om Irak, hedder Forudsigelig Fiasko. Baseret på at gøre det, du gjorde også, at rejse til Irak og forsøge at forstå menneskene og kulturen og tale med folk og interviewe folk på alle niveauer. Fra tehandlere i Suggen til Tariq Aziz og andre på topniveau. Det er der, man begynder at forstå, hvor helvedes kompliceret livet er. Og hvor dårlig en løsning, bomber, besættelse, massemord, våbenhandel osv., hvor inadekvat det er i forhold til den patient, der altså lider over en eller anden form for sygdom, vi kan kalde vold. Det første, jeg vil sige lidt om, det er, hvor vigtigt det er at lave en diagnose, en prognose og en behandlingsplan, når vi ser en konflikt, der er på vej op. Og det, vi skal koncentrere os om, når vi vil gøre noget til forskel fra at holde os væk fra det, det er konflikten, der ligger under, og ikke den vold, som medierne er glade for at fortælle os om at vise. Problemet er selvfølgelig, at medier kan bedst vise vold, altså døende mennesker, krig, ødelagte huse osv., det kan man tage billeder af. Men den underliggende konflikt, eller de konflikter, der er i området, det er svært at lave billeder og lave tv-programmer om det. Men det, der er væsentligt, hvis man er ekspert i det her område, det er at se på, hvad er det, der gør, at folk gør det, de gør, og ikke fordømme dem i første række. Hvorfor patienten er blevet syg, er det væsentligt for lægen ikke at fordømme patienten, fordi han måske har røget for meget og fået kræft. Det problem, vi støder på, også i det syriske tilfælde, det er verdens totale uforberedthed på at lave fred. Verden anvender i dag 1700 milliarder dollar
Det er altså FN's medlemsstaters samlede militærbudget. 1700 milliarder dollar, I må godt skrive det ned. Til sammenligning så går 128 milliarder dollar til udviklingsbistand. Og 0,65 milliarder, altså 650 millioner, sammenlagt til forskellige typer af fredsindsatser. Vi har altså en verden, der er fuldstændig skævvredet af militarisme, af våben, af våbenhandlere, folk, der profiterer på det. Og det, de profiterer på, det er selvfølgelig andres nød og elendighed, men en væsentlig ting, de profiterer på, at mennesker ikke ved, hvordan de skal håndtere konflikter. Og når man intet ved om konflikter, så anvender man vold. Det er mangel på uddannelse, mangel på institutioner internationalt, der gør, at folk accepterer vold og bruger vold. Og gør det jo altid i de godes tjeneste. Vi har jo aldrig været i en krig, der ikke handlede om frihed, demokrati og menneskerettigheder og befrielse af de arabiske kvinder, og jeg ved ikke hvad. Samtidig kan jeg sige, at jeg tror, at en hel del kvinder i konfliktområder, der slet ikke behøver hverken USA's eller Europas befrielse. Vi har intet beredskab for civil konfliktløsning. Hvad vi har liggende på verdens hylder, det er våben. Det er F-16 fly. Det er ammunition. Det er våbenhandlere og virksomheder, der står parat til at sælge ind der, hvor man så håber eller regner med, eller det allerede er begyndt at bruge volden. Dette sker, fordi vi ikke har andre institutioner. Vi har FN. Men FN's budget til sammenligning med de 1700 milliarder dollar om året til militære FN's budget er omkring mellem 20 og 25 milliarder. Når vi tager hele FN's familie, generalforsamling, sikkerhedsrådet, fredsbevarende opgaver, hele familien og WHO og UNICEF osv., det er ca. 20-25 milliarder dollar. Det skal altså sammenlignes med 1700 milliarder dollar, som verden kan krige for, inklusive kernevåben, hvis de har lyst til det. Det gør, at Syrien er ikke kun Syrien. Det er et vidnesbyrd om den civilisatoriske, globale underuddannelse, underudvikling, vi stadigvæk lider af. Et eller andet sted, det som Eisenhower i sin afskedstale i USA kaldte det militærindustrielle kompleks, som jeg kalder MIMAC, det militærindustrielle medieakademiske kompleks. Militærindustrien tjener selvfølgelig penge på det. Forskning, de akademikerne er enten præsteskabet, der argumenterer for militære løsninger, sådan noget som man for eksempel ofte ser på DC i Danmark, fordi Danmark ikke har et fredsforskningsinstitut og ingen alternativ til intervention. Medierne lever af det. Den dag medierne ikke har krige at fortælle om, så har de kun sporten tilbage. Og der er grænser for, hvor meget man kan skrive om sport, trods alt, selvom det er en normal avis, det er 12-15 sider til sammenligning med internationalt stof, der får en side, og kulturstof, der får en side. Det er også en slags civilisatorisk skrevridning, det skal ikke komme ind på i aften. Punkt 2. Det er meget vigtigt, når man ser på konflikter, at skelne på scenen, skelne mellem scenen og teateret. Scenen i den her konflikt er selvfølgelig Syrien. Det er Damaskus og Aleppo og så videre. Teatret hedder hele Mellemøsten. Der er aldrig en konflikt, der kun handler om det, der foregår på scenen, der hvor de lige for øjeblikket har nogle måske journalister eller mediebevågenhed. Det her handler om konsekvenserne af den arabiske forår. Det handler om resultaterne af vores fuldstændigt umoralske folkeretsstridige og lettere åndssvage politik i Irak, hvor vi har dræbt 1 million mennesker og gjort 4,2 millioner mennesker til flygtninge, hvor Syrien er et af de største modtagerlande. Det handler selvfølgelig om den israelisk-palæstinensiske konflikt. Det handler om interessesfære og ressourcer. Det handler om en ny verdensorden, hvor BRIC-landene, Brasilien, Rusland, Indien, Kina osv., Shanghai Cooperative Council osv., Cooperative Organization, CSO, den arabiske liga, den afrikanske union osv., begynder at få mere magt, for så vidt også EU i visse hensigter, end nationalstater. Og det handler om, hvordan verden skal se ud i fremtiden, hvor vi godt ved, at USA er på vej ned. Det er kun et spørgsmål om tid, det er ikke et spørgsmål om. Det er kun et spørgsmål om, hvornår det amerikanske imperium vil falde sammen. Det gør alle imperier, og det amerikanske er nu så involveret i krig og bruger så meget
på oprustning, at det kun er et spørgsmål om tid inden det økonomiske vil være enten bankerot, eller bruger taktiske atomvåben til at gøre det af med sit eget imperium. Når man er involveret i 132 lande med 700 baser, og står for 45% af verdens militære udgifter, så er man pervers. Så er man en land, der ikke er plads til i det internationale samfund. Så scenen, det er altså Syrien, og på scenen står der officielt en fæl type, der hedder Assad. Og det er vi enige om, at han er. Og så er der nogle andre, der fremstilles som Guds gudebørn. Jeg kan sige med det antal konflikter, jeg har været involveret i, jeg har aldrig set en konflikt, der kun bestod af de gode jorden. Jeg har aldrig set den. Jeg har ikke set den i Kroatien, jeg har ikke set den i Bosnien, jeg har ikke set den i Kosovo, jeg har ikke set den noget sted. Og jeg har med været der og brugt ret meget af mit liv på at befinde mig i konfliktzoner og krigszoner. Jeg har aldrig set en konflikt, der kun bestod af to parter. Jeg har aldrig set, at alle de onde var på den ene side, og den anden side kun bestod af gode mennesker. Jeg har aldrig set sådan en konflikt. Hvad jeg har set i alle konflikter er, at der findes nogle sataner på alle sider, og der findes nogle gode mennesker på alle sider. Og i midten står der en masse civil befolkning, ca. 98%, der ikke har en skid at skulle have sagt, som ikke er en del af det store spil, men kun spiller rollen som offer for satanerne på begge eller alle sider, plus for det internationale samfund, der jo aldrig selv betaler prisen for sine interventioner, sin våbenhandel og sine bombninger og sine besættelser. Det er jo som vi ved, kun småforbryderne som Slobodan Milosevic og Karadzic og så videre, der kommer til retssalene, ikke Clinton eller for den sags skyld, den ikke dømte krigsforbryder Obama. Så den slags ting er noget, som vi måske selv burde begynde at fundere lidt på. Hvorfor i hele hule helvede ser verden ud, som den gør? Og hvorfor bliver vi ved med at begå de samme fejltagelser? Danmark har siden 99 været involveret i militær aktion i Jugoslavien. Ledte ikke til noget som helst andet end radioaktivt Serbien. En dødsejler, der hedder Kosovo. Derefter har vi deltaget i Afghanistan og Irak. Og så var vi den tredje mest intensive bombenation i Libyen. Med et strålende resultat. Hvornår er der nogen, der begynder at udøve selvkritik? Hvornår vil der i Danmark være intellektuelle eller andre, udover Klaus Rifbjerg og et par andre mennesker, der argumenterer for, at måske skulle vi begynde at se os om efter nogle andre måder at løse fremtidens konflikter på? Jeg er personligt relativt træt af at få ret, af at sige, at de her ting ikke fungerer på denne måde. Og de bombninger, de gode visioner, som folk i alle fald siger, de har, aldrig bliver realiseret. Vi har begået et folkemord i Irak, og vi skammer os ikke engang over det. Mellem 1-2 millioner mennesker er blevet dræbt. Det har Saddam Hussein aldrig gjort. Og den største af de dræbermetoder, der findes, det er økonomiske sanktioner. De har kostet mere end 1 million mennesker i Irak livet. Det vil jeg betragte som en begyndelse på et folkemord. Hvis man nu er en befolkning på 24 millioner og slår 1 million mennesker ihjel og driver 4,2 millioner på flugt, så er man ret nær på noget, der kunne kaldes et folkemord. Men det bryder vi ikke så meget om, fordi vi gjorde det for det gode skyld. Saddam var en sløgel, og det var han jo i hvert fald efter, at han havde holdt op med at samarbejde med CIA og Vestverden. Og så var han pludselig en sløgel. Gaddafi, som vi omfavnede i 9 år, og der kan vise mange fotoalbums af alle vestlige ledere, der har omfavnet ham og hans kvindelige bodyguards, og lavet ham sætte sit telt op og så videre. Berlusconi rejste ned til Gaddafi kort før, inden balladen begyndte, og gav ham $5 milliarder som kompensation for det afsindelige svineri, Italien begik i det nordlige Libyen for eksakt 100 år siden i 1911, hvor man dræbte det meste af befolkningen. Og hvad skete der så? I løbet af 14 dage, så var han pludselig diktator. Pludselig er folk, vi har arbejdet sammen med i årevis, som du nævnte med Assad, pludselig så er de diktatorer. Pludselig så er hele den frie medie har de samme betegnelser om disse ledere. Ikke fordi jeg mener, at de ikke er diktatorer, men det er da sjovt nok, at de pludselig bliver det. Pludselig er der nogen, der ser det. Så altså, der er noget med, at Syrien er en del af et meget større syndrom, et meget større sygdomsbillede, hvor vi ikke er i stand til at have en korrektiv medicin og sige, det gik sgu ikke så godt de der andre steder. Og det kommer heller ikke til at gå godt i Syrien. Dog har vi endnu ikke begyndt at bombe, ikke besat Syrien, men alligevel, vi har jo gjort det muligt for parterne at slå hinanden ihjel og blive ved med at gøre det.
og blive ved med at gøre det. Det, der begyndte som en ikke-voldelig bevægelse. Punkt 3. En lille ABC i konfliktløsning. Som hvem som helst kan praktisere i sit privatliv, på sin arbejdsplads, eller når de tænker på politik. A, B og C, det er, hvad konflikten har af attityder, af adfærd, behavior på engelsk, og C, hvad konflikten handler om. Hvis man ikke gennemgår A, B og C i forhold til den konflikt, man er interesseret i at forstå, så vil man begå en forkert diagnose, og en forkert diagnose vil lede til en forkert operation. Altså, det man skulle spørge om i efterretningstjenesten og på Udenrigsministeriet og Forsvarsministeriet og Statsministeriet og Folketingets udredningsgrupper er, hvad handler det om i Syrien, på scenen og i teatret? Hvad handler det egentlig om? Det eneste, det ikke kun handler om, er, at der pludselig er en diktator. Det handler ikke om, at der i Irak kun var en Saddam Hussein. Det handler ikke om, at der i Jugoslavien var en Slobodan Milosevic. Det handler om en helvedes masse andre ting. Økonomi, magt, ressourcer, konstitutionsspørgsmål, folkelige modsætninger, historiske traumer, you name it. Det handler aldrig om, at der er en på toppen. Fordi det leder til den åndssvage fejltænkning, at hvis bare vi bliver af med denne ene person, så vil alt være fint. Og ting er jo blevet utrolig meget bedre i Irak. Altså ting er også blevet utrolig meget bedre i Libyen, efter Gaddafi blev dræbt formentlig af franske agenter. Fordi Sarkozy er en helt lidt kørende for sig. Det er blevet utrolig meget bedre det tidlige Jugoslavien, specielt Bosnien og Kosovo efterslå, hvordan Milosevic ikke blev dræbt, men man lod ham dø. Og sådan kan vi blive. Hvad handler det om? Det handler om parter i en utroligt multietnisk, det behøver jeg ikke at sige, multidimensionalt konfliktområde, der hedder Syrien og omegn. Det handler om hele den vestlige kristne kulturs holdning til Mellemøsten. Historisk og på anden vis. Det her er et kultursamfund af enorme dimensioner, som Iran, som Iran, som andre, som vi nu bare kaster os over, tyrer, dikterer, truer med bombninger. Se lige på, hvordan vi behandler Iran, som om det var en tredje rangs bananrepublik. Respektløst, uden forståelse, uden klogskab, uden kyndighed. Men vi kan snakke om, at vi har lyst til at myrde dem, besætte dem, bombe dem, og vi kan jo ikke stoppe Israel fra at gøre det. Israel, der selv har atomvåben, men har mage at stå med en stand-up comedian, der hedder Netanyahu, på FN's talerstol og sige, this is a bomb, and this is a fuse, and here is a red line beyond which we cannot go. Give me a break. Altså det her er livsfarligt. Det leder til mord. Det leder til lidelser hos uskyldige mennesker. Det er ikke så meget, at de er dumme, det er deres konsekvenser af deres handlinger. Deres mangel på uddannelse i, hvordan man håndterer konflikter. Og hvorfor ved vi ikke, hvordan vi håndterer konflikter? Fordi vi uddanner folk til i stedet at blive militærfolk. Fordi Europa ikke har det eneste fredsakademi, eller konfliktløsningsakademi. Fordi vi ikke har nogen optagethed af fred i vores medier. Fordi hvis du går ind i hvilken som helst boghandel i København, så vil der være 10 gange flere bøger om krig, og våben, og historie, og slag, og herskare, og så videre, end der vil være en eneste bor Gandhi. Det er hele vores kultur, der er inficeret af denne mangel på interesse for den offentlige debat om fred er jo væk. Hvem fanden har sidst set nogen, der argumenteret for en atomvåbenfri zone i Norden? Det er væk. Det er uinteressant. Jeg lige blev ringet op i dag af en tv-journalist fra TV2, der vil gerne lave et program om våben. Det er da helt fint. Hvad vil du med mig? Ja, nu vil han tage til våbenmesser, nu vil han tale med våbenportører, og nu vil han rejse rundt i verden og snakke med folk, der mente, at våben var nødvendigt. Og så vil han på et eller andet tidspunkt i programmet have mig med som den eneste til at sige, måske var våben ikke en skidegod idé. Ja, mange, mange tak. Ja, jeg skal nok få sagt noget relativt hurtigt, men det er jo sjovt, at du ikke kunne komme på, eller når ingen tv-station nogensinde har kommet på at lave det omvendt. Nemlig alle de steder, hvor ikke vold er lidt til et bedre samfund, og hvor våbnene har fået lov til at tige. Jeg vil ingen program over. Ikke det eneste. Og inden jeg afslutter, skal jeg give jer en liste over dette. Det andet, vi analyserer, det er adfærden. Hvem gør hvad? Konfliktens parter er aldrig dem, der befinder sig på scenen. Det er også dem, der er udenfor. Det er hele det vestlige samfund, det er Rusland og Kina. De er alle sammen interesse i det her område. Konfliktens parter er altså 20-30, måske, og ikke en og to, nemlig Assad over for en opposition.
Og det sidste er så attityderne, holdninger. Hvis man blandt andet forstår en konflikt, så må man snakke med menneskene, så må man tage derned, så må man have diplomater på stedet, så må man have måske efterretningstjeneste, folk frem for alt måske man har journalister, eller folk som du, der har rejst dernede af egen drift, og forsøgt at forstå menneskene sådan, som de tænker. Hvordan ser de på hinanden? Hvordan ser de på konflikt? Hvordan ser de på modparten? Hvordan ser de på sig selv? Hvordan ser de på deres egen historie? Hvilke traumer har de? Jeg kan godt fortælle jer, at det, jeg har lært mig mest af ved at rejse rundt cirka 100 gange i de sidste 20 år i de tidlige Jugoslavien, det er at snakke med almindelige mennesker. Det er fint at læse bøger. Men når man ser med en grædende kone, der siger, at hun har været med i 3 krige, fra 1. verdenskrig og fremad, de børn, hun har mistet, den mand, hun har mistet, og hvorfor det skete, og hvem der gjorde hvad, så begynder man at forstå, og så bliver man ydmyg. Dels over den menneskelige lidelse, men også over, hvor helvedes komplicerede sager er. Desværre er der ingen i Udenrigsministeriet i Danmark, eller på disse eller andre steder, der er bevidste om, hvor komplicerede sagerne er, for så vil de være mere forsigtige med at advokere militære løsninger, som ikke er løsninger, som ikke har nogen som helst historisk belæg for, at det bliver til løsninger. Så at Vestverden selv er altid en part, og i området er der jo altid for eksempel ret meget olie og gas, også i Syrien. Jeg ved, at jeg skal ikke holde på at snakke alt for længe, og derfor skal jeg nu gå til punkt 4. Hvor længe har jeg egentlig snakket på færdig i dag, vi forsøger. Hvad skulle man have gjort? Hvad skulle man have gjort? For så vi kan sige, at den liste, jeg nu kommer med, det er ting, jeg sagde, man kunne have gjort i mange andre konflikter også. Men hvad skulle man have gjort her? Man skulle selvfølgelig i konsekvens af det, jeg siger, have brugt en eller anden form for intellektuel kapacitet. Gjort en ordentlig ABC-analyse. Og derefter stillede en diagnose, diskuterede, hvad der ville ske, altså en prognose under forskellige interventioner, civile eller militære eller diplomatiske, og så have kommet frem til en form for terapi, behandling, en plan. Det man ikke gjort. Man skulle have dæmpet retorikken. Når man først over fra alle politikere rundt omkring i verden siger, at vi bomber jer, skulle vi sige ikke, og så videre. Og han er diktator, han er dit og dit, så er det relativt sikkert, at den person ikke har specielt meget lyst til at snakke med dig. Det er meget smukt stykke musik. Det er sgu da rart, at der er nogen, der har en ordentlig musik i deres mobiltelefoner. Jeg ved, Mozart, det er ham, der har skrevet de fleste af melodierne. Han er ikke kendt for noget andet tidligere. Man skulle selvfølgelig have haft en våbenembargo til alle sider i Syrien. Det klassiske er, at det kan være svært at håndtere en kompleks konflikt og en alvorlig konflikt. Altså, Bjørn og jeg går ud på en café, drikker alt for meget, så begynder vi at slås. I øjeblik, vi slås i stedet for at snakke sammen, så har vi et nyt problem, der ikke hedder den oprindelige konflikt. Nu har vi ingen konflikter med hinanden, så derfor er det fredeligt. Lad os nu sige, at vi fik nogle konflikter med hinanden. I det øjeblik, jeg langer ham ind i tuden, så er alting blevet sværere. De konflikter, over hvilke vi lægger vold, bliver 10 gange så svære at løse. Fordi der kommer ydmygelsen, der kommer vreden, der kommer ønsket om hævn, der kommer, at de skal satme ikke tyre mig. Alt, hvad vi ved fra menneskelig, almindelig, individuel psykologi og smågrupper og vores hverdagsliv, det glemmes i international politik. Vi begår alle de fejl internationalt. Vores udenrigsminister, statsminister og alle mulige mennesker, der har magt, begår den fejl at tro, at i international politik, så kan man gøre lige det stik modsat af, hvad vi ved ikke fungerer til en skid i det lille samfund, eller i familien, eller på arbejdspladsen. Hvis jeg langer nogen af jer her en lussing, så er den kørt. Det er kørt, og det vil tage årtier at reparere, fordi volden blev lagt oven på den konflikt. Konflikter er noget, vi må acceptere, vi har i alle samfund. Der er sgu ingen familie, der er ingen arbejdsplads, der er ingen politisk parti. Det skulle da lige være Enhedslisten, der ikke har interne konflikter. Og det kan vi ikke have. Men altså, konflikter er en del af menneskelivet. Folk spørger mig her til efter et foredrag. Hvordan skal vi så skabe en konfliktfri verden? Vi skal sgu ikke skabe en konfliktfri verden. Vi skal lære at elske vores konflikter, vores forskellighed og vores diversitet og mangfoldighed og kultur, uden at bruge vold. Det er den adskillelse, der er vigtig. Ja til konflikter, nej til vold. Det kunne være et passende slogan for en venstrefløj, der ifølge Birgitte Rahbek i dag i politikken ikke har en politik. Heller for Mellemøsten. Men våbenembargo burde altså været indført for længe siden. Alt bliver kun værre ved, at alle begynder at eksportere våben ind i området. Man kunne have sendt delegationer af fredseksperter, måske nogle Nobelprismodtagere, dog ikke Artisai eller Obama, men der findes hederlige modtagere, en fredspris, der kunne være sendt derned ind til 20 stykker, der simpelthen kunne have dialogiseret, forsøgt at forstå, hvad det handler om, talt med både Assad og regimet og militæret, civile og alle mulige andre.
Der er også et civilsamfund, som vi har set, der er menneskerettighedsorganisationer. De kunne have skrevet en rapport, som ville gå rundt i verden, og som ville gøre, at mennesker ville blive mere forsigtige og ikke se det hele som sort og hvidt. Og de vil så også ende deres rapport med at have 10 forslag til, hvad man skulle gøre, fordi de ved noget om det. Altså dialog, ikke konfrontation. Man kunne satse på lande, som maler mennesker fra lande, der ikke har speciale interesser i en bestemt løsning. Jeg har altid syntes, at buddhister måtte kunne gøre et godt stykke arbejde rundt omkring i vestens konflikter. Men måske ved de det ikke selv, og i hvert fald så er buddhister ikke nogen, der bliver brugt særlig meget. Vi kunne have hjulpet civilsamfundet og kulturen i stedet for at hjælpe, og der taler jeg så om russernes Assad og Vesten, the Syrian Free Army. Hvorfor hjælper vi ikke dem, der ville, og som sikkert er 98% af befolkningen, der principielt er ikke er tilhængere, ikke vold aktivt eller passivt. Vi kunne have sagt, gerne forhandlinger også med Assad uden forhåndskrav. Når man først rejser alle kravene for, at man vil sætte sig til et bord, så bliver der ingen forhandlinger, eller forhandlinger går i stå. Vi skulle aldrig have indført sanktioner. Vi kunne have haft fokus på hele det syriske samfunds fremtid. Og de skulle have haft en dialog med syrianere rundt omkring i verden. Hvad er det for et samfund? Hvad er det for en fremtid, I ønsker? Det, der trækker mennesker ud af krig i dag, det er håbet om en bedre fremtid. Det er ikke at sidde at skændes om, hvad der skete for 10 eller 100 år siden eller i forgårs. Vi kunne tænke os nye modeller for, hvordan et samfund kan være etableret. Man kunne have konfederationer, man kunne have autonomiløsninger, man kunne tænke sig en schweizisk kantoniseringsløsning for Syrien. Det er altså ikke helvedes avanceret, det jeg siger, der er bare ikke nogen, der tænker. Måske skal Syrien ikke i fremtiden udelukkende være en enhedsstat, men noget nyt. Vi behøver ikke flere stater, vi behøver ikke flere Kosovo, flere dødssejlere. Vi behøver mennesker, der kan lære at leve sammen, også selvom de er forskellige. Konfederation er en god løsning. Det gamle Jugoslavien var slet ikke så galt den dag. Man kunne have folkeafstemninger. Sådan noget, som vi gjorde i 1920 i Sydslesvig. Her skulle der fungere meget godt. Snart 100 år. Var der nogen, der nogensinde sagde folkeafstemninger i det tidlige Jugoslavien? Nej. Vi kunne have tænkt i termer af en overgangsløsning, hvor Assad kunne sidde et eller andet tal måneder eller år, og så blive pensioneret og på anden vis gå over tilbage til sin medicinske lægegerning, eller hvad det nu er, uden at blive ydmyget. Når man først ydmyger folk, så de normalt ikke flytter sig. Vi kunne have, og det er en virkelig alvorlig ting, vi kunne have støttet Kofi Annan. Jeg kender ham en lille smule. Jeg ved, hvilke enorme menneskelige ressourcer den mand har. Klogskab, viden, indlevelsesevne, alt det en maler behøver. Men hvad gjorde vi? Vi læste artikler i CNN, Al Jazeera, BBC og danske medier om, at han bidrog til at forlænge lidelserne. Hans mission skabte flere dødsfald i Syrien. Og så fik han en 6-punktsplan flikket sammen. Uden at skal vide, det er satme ikke let. En enorm succes, kan man sige. Og hvad gjorde vi så? Jo, dette samfund, der bruger 1700 milliarder dollar på oprustning, kunne ikke finde mere end 33 monitorer og observatører at sende dertil. Hvor mange tror I, der havde været brug for i Syrien, hvis man skulle dække området nogenlunde? Mit skud er et sted mellem 3.000 og 5.000 observatører. Hvor i hele hule helvede er de henne? Hvorfor kan vi bombe og sende F-16 fly inden for 48 timer til et hvilket som helst sted på kloden, men vi kan ikke finde mere end 33 observatører til en af verdens alvorlige konflikter? Fordi vi er der, hvor jeg sagde i begyndelsen, et samfund, et verdenssamfund, der ikke har nogen som helst kapacitet for fred, ingen planlægning for det. Men det er en skandal. Det er skandalen i den internationale håndtering af, at her har vi maler, der lykkes med noget, og fuldstændig bliver undermineret, undercut af samtlige sikkerhedsrådets medlemmer eller andre. Han gjorde det eneste rigtige med værdighed at sige tak for mig. I vil åbenbart ikke, at der skal blive fred i Syrien. Og det er der mange, der ikke vil. Både i Syrien og udenfor. Så kort og godt. Adskillelse af humanitære og militære midler. Når man begynder at tale om militært beskyttet humanitære korridorer rundt omkring, så ser jeg alle advarselslamperne. Jeg har set og hørt det før. Vi kunne have haft høringer
i EU-parlamentet og FN's generalforsamling, hvor man for eksempel havde haft repræsentanter for forskellige syriske grupper, regeringer, opposition og civil og alt hvad det nu er, der kom og fortalte os og svarede på spørgsmål. Simpelthen sat op som en høring, således at vi på den måde fik tappet den viden, der findes om, hvad parterne vil og hvad de tænker og hvad de er bange for. Udspurgte fornuftige mennesker, journalister og andre områdeeksperter og diplomater. Hvad er det, I vil? Hvad frygter I? Hvad er det, I kunne ønske jer, at vi i det internationale samfund såkaldet skulle kunne gøre? Hvorfor har vi ikke høringer? Hvorfor bruger vi ikke generalforsamlingen til noget fornuftigere end at se på stand-up comedians? Eller en Obama, der kunne hjælpe mig endnu en gang, har mage at citere Gandhi. Hvis der er noget, der kan få mig til at tage en pistol frem, så er det den slags. Vi kunne byde på noget positivt, såsom scholarships til unge syriske studenter. Vi kunne vise vores medmenneskelige respekt og sige, vi tager 100 i Danmark, vi tager 500 i Østrig, eller hvad fanden det nu er. Vi giver mennesker en mulighed for at komme ud og uddanne sig, under forudsætning af, at de garanteret kommer tilbage igen. Vi kunne have oprettet en forhandlingsstruktur. Min gidsning ville være, at en forhandlingsløsning ville tage 2 til 3 år. Den forudsætter afmilitarisering, eller i hvert fald, at ingen har våben og bruger det. Men en forhandlingsstruktur ville være muligt. Da jeg var maler imellem Serbien og Kosovos ledelse, lavede vi et forslag, der gik ud på 2 til 3 års forhandlingsstruktur. Og lavede en model for, hvordan folk skal sidde og tale sammen, og hvornår de skal tale om hvad. Det er en ret elaboreret historie, som simpelthen de fleste journalister ikke forstår en pæn af. Man kunne tænke sig, at Mellemøsten hen ad vejen bliver som et europæisk union. Nu ved jeg godt, hvad man sådan tænker om den europæiske union, men min pointe er at sige, at det kunne blive en økonomisk samarbejde, en horisontel blok, der ikke er afhængig af vertikal handel og input og våben osv. fra nord og syd. Men at de, om jeg så må sige, kommer sammen i en slags konfederation, ikke en union, men hvor man begynder at have horisontale handelsrelationer, kulturudbytte og alt det der, på en måde, som i sig selv er forebyggende for nye konflikter. Og vi kunne selvfølgelig have argumenteret for, og det er der, det hænger sammen, samarbejde meget mere med russerne og kineserne i den her konflikt. De ved mere om det end de andre. Holde op med enhver trussel mod Iran. Årsagen til, at Iran bliver truet, er selvfølgelig ikke, at de skulle have atomvåben. Atomvåben er haram. Atomvåben er det, som man ikke skal have. Men bliver man ved, det er haram er det forbudte. Haram er det forbudte. Som deres øverste religiøse og politiske leder for længe siden har sagt, ikke citeret noget sted i Vestverden, kun et sted på BBC's hjemmeside, at de iranske ledere ikke ønsker atomvåben, fordi det strider imod islam. Ingen hørte, at Ahmadinejad, fordi Vestverdens ledere vandrede ud, hørte, at han sagde, at der måtte en forhandlingsløsning til, og hvad skulle vi med selv et enkelt atomvåben, når vi står over for 5.000? Han sagde det ikke, men han mente selvfølgelig inklusive Israels 200-300 atomvåben. Så derfor er det, der også er en løsning på lang sigt i Syrien, en atomvåbenfri og en masse ødelæggelsesvåbenfri zone i det område, og atomnedrustning hos de stater, der har det. I gør jer ingen begreber om, hvilke konsekvenser en bombning af Iran kommer til at få for hele det her område. Hvilket er årsagen til, at jeg rejser til Iran om 14 dage. Jeg vil gerne se det, inden en eller anden idiot finder på at få ødelagt det også. Jeg vil gerne være i stand til at skrive om det på basis af egen oplevelse. Men noget mere sindssygt, end at give sig på en 75 millioners land, kultur og samfund. Fordi Israel muligvis mener, at det skal have monopol på kernevåben. Kære venner, det er på tide, at Vestverden tænker om. Får et lille græn af ydmyghed og holder op med at se sig selv som nummer et. For den, der ser sig som nummer et, behøver aldrig at lære af nogen anden. Men den, der er nummer 3 eller 5 eller 37 i en rangordningssystem, kan altid se opad og lære noget nyt. Det er den problemstilling, som Vestverden, NATO-landene i dag står i. Vi er ved at tabe det internationale greb, og det eneste, vi virkelig er gode til i Vestverden i dag, det er bombe. Det kan vi gøre bedre end alle andre. Økonomien kan vi overhovedet ikke gøre så godt længere. Legitimiteten er væk. Folk hader Vestverden og USA uren omkring i verden. Alt det, jeg nu har sagt her, det er, hvad de nordiske lande skulle have været kommet sammen om. Norden som en mæglingsgruppe. Men med de udenrigsministre, vi har,
bliver der naturligvis ingen mailing fra de nordiske lande. Skønt de nordiske lande har en enorm høj stjerne rundt omkring i verden stadigvæk. De har for eksempel ikke fundet ud af, at Sverige for længe siden holdt op med at være neutral i praksis af NATO-land, men det er helt okay. Vi kan da godt bruge det til noget alligevel ude i verden. Og så længe vi har parlamentarikere, der tror på krigen, så kommer det heller ikke til at gå. Det sidste, jeg skal sige, er at udtrykke min dybe fortvivlelse over, at Libyen-krigen var den krig, hvor samtlige parlamentarikere i Norden stemte ja, med undtagelse af det svenske xenofobiske parti Sveriges Demokraterne. Men fra højre til venstre, så siger man krig. Og der er ikke en kæft, der rejser den stemme. Kunne det være, vi kunne gøre det på en anden måde? Indtil nogen rejser det spørgsmål, så vil der blive mere og mere krig i verden, og det vil ende galt. Men jeg er stadigvæk af den opfattelse, at normalt begavede mennesker kan se, at der bør være en rolle også for ikke voldelige midler og for konfliktløsning, kundskabsbaseret konfliktløsning. Og kun i sidste række bruger man våben ifølge FN's charter. I charteret står der, at fred skal skabes med fredelige midler, og kun når alle fredelige midler er blevet prøvet, kan man i FN-regi tage til våben. For eksempel at gænde en aggressor tilbage over grænsen. Og hvorfor sidder I nu så måske og tænker, det han siger, det lyder sgu da meget fornuftigt, men det er da ikke realistisk. Ja, når jeg har hørt før, lad mig bare give følgende stikord. Gandhi og Indien. Kampen mod Ferdinand og Imelda Marcos i Filippinerne. Shahen af Irans fald. Solidarność. Fløjelsrevolutionen i Tjekkoslovakiet. To mennesker, der siden blev tilhængere af krigen, de var helt okay, da de gjorde det. Lech Walesa og Václav Havel. Gud er med dem. Otpor i Beograd. Rosenrevolutionen i Georgien. Tunisien. Det er dansk. Og lad os lige fortsætte en til. Den kolde krig holdt op på grund af ikke-vold. Den kolde krig holdt op på grund af ikke-vold. Den krig, som alle forskere, alle teorier ville være ledt til 3. verdenskrig med brug af atomvåben, blev undgået på grund af menneskerettighedsaktivister, kvindebevægelser. En gudsbenået moderne leder med navnet Mikhail Sergejevich Gorbachev, som vi burde være uendelig taknemmelig for, at vi har ledet den samme tid som han. Kvindebevægelsen, miljøbevægelsen, alle de andre, der har lært positive forandringer i vores verden, har brugt ikke-vold. I skal ikke komme og fortælle mig, at det er via vold, våben, intervention, besættelser, massemord, at vi skal løse menneskehedens konflikter. Tak skal I have. Ja, så tager vi lige 10 minutters pause, og så vil der være mulighed for at komme med nogle kommentarer og spørgsmål fra salen. Så, så hvad hedder det, så tillader jeg mig, hvis folk går ud over 3 minutter, så lige at bede folk om at runde af, så vi også kan, så mange som muligt kan få lejlighed til at sige noget. Der er allerede en del. Vi starter med Christine. Jamen, så behøver jeg ikke at sige, at jeg hedder Christine. Jeg har 2 spørgsmål, som måske er til Bjørn og Jan, og måske er det til folk her i salen, der bare har mere eksakt viden, end jeg har. Fordi jeg er vældig interesseret i, hvordan vi kan gå lidt i kødet på den her
opfattelse eller påstand, som vi hører i medierne tit i Danmark, at det internationale samfund ser fuldstændig passivt til overfor tragedien i Syrien. Fordi jeg har på fornemmelsen, at det slet ikke er rigtigt. Altså, vi ved jo, at oprørende i Syrien får støtte mange forskellige steder fra, både fra Vesten og fra andre lande, og jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere konkret, end jeg kan læse, hvor jeg læser mine nyheder. Hvem er det, der støtter oprørende i Syrien moralsk, politisk, logistisk, økonomisk og væbnet? Hvordan foregår det egentlig? Er der ikke nogen, der vil komme lidt mere præcist ind på det? Altså både Syrian Free Army og måske andre parter i oppositionen i Syrien. Og så har jeg også læst den fine kronik af Birgitte Rahbek i dag, hvor hun kritiserer USA og Frankrig og Storbritannien især for at have spillet en saboterende rolle i forhold til Kofi Annans fredsplan og har spillet en saboterende rolle i Sikkerhedsrådet, som vi hører meget lidt om, og jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er nogen, der kunne lidt mere præcist komme ind på, hvornår er det, at de magter har spillet den rolle i Sikkerhedsrådet, og hvordan? Ja, jeg hedder Birte. Jeg synes ikke rigtigt, du var inde på, at det måske kunne være klasserne, der var noget i vejen med. Altså, jeg ser det ikke så meget, det er kampen mellem lande, men mere mellem klasser. Altså, det har jo allerede siden år 2001 været udråbt de lande, som du har nævnt, ikke? Både Libyen og Syrien og Iran, ikke? Altså, vi ved, hvem der er fjenderne allerede på det tidspunkt, og det er jo blevet udtalt også fra amerikanerne, eller i hvert fald dem, der har indflydelse der. Altså, jeg har det bare sådan, at jamen, tage profitten ud af våben, og så er der ikke nogen, der vil lave dem. Og tænk sig, hvis de lavede en krig og indenkom. Det kunne jeg meget godt tænke mig. Ja, altså der var også en heroppe, der havde pause lavet om. Ja, goddag. Mit navn er Mohammed Mahfoud, det jeg kommer fra Syrien, og jeg har et par kommentarer til Bjørn. Som du sagde, at du har været sidste gang i Syrien siden sidste gang, det var i 2010. Så du har ikke rigtig overblik over, hvad er det, der sker i denne konflikt lige nu. Jeg har rejst til Syrien flere gange derovre. Og det, som du har lagt ud til, at vi skal forstå, at det, som det sker i Syrien nu, det er en revolution imod tortur i fængslerne. De fattige folk, og du har sagt også, at det er kun få i Syrien, som støtter Bashar al-Assad. Jeg tror ikke, at det er korrekt, hvad du siger. Det er rigtigt, vi har en del problemer i Syrien, eller vi har haft en del problemer i Syrien med det, som du har sagt. Men det, som det sker i Syrien, det er noget helt andet. Det, som vi har nu i Syrien, det er en kamp mellem syrierne, den syriske her og ekstremister, blandt andet Al-Qaida og andre religiøse grupper, som kommer som jihadister gennem Tyrkiet med penge fra Saudi-Arabien, Qatar og støtte fra Vesten, især fra USA, Frankrig og England og Tyskland. Og jeg kommer fra den by, som er faktisk meget tæt på grænserne til Tyrkiet, og vi ser hver eneste dag tusindvis af jihadister kommer og krydser grænsen til Syrien fra Tyrkiet. Så det som vi har et problem nu i Syrien lige nu, altså det ikke er en kamp om demokrati og frihed, det er rent et forsøg til at tilintetgøre Syrien, splitte Syrien til forskellige små stater, og det er det som de er i gang med lige nu. Og så kan I få lov til at svare og kommentere. Ja, jeg hedder Gunnar Kåre fra Enhedslisten. Jeg vil spørge Bjørn, at jeg var dernede i april sidste år, og snakkede også med ret mange mennesker, men jeg kunne kun snakke med dem, der kunne noget engelsk og lige kunne fransk. Og dine sprogkundskaber, er de bedre? Fordi det, var jo, det er jo bestemt slags mennesker, du kommer til at tale med, der ikke ret mange kan andet end ikke kan engelsk og ikke kan fransk. Så derfor så får man et meget fortegnet billede af, hvem det er, man vil snakke med. Men der var jo allerede i gang med noget på det tidspunkt, og det var jo noget, vi sådan folk
sagde da noget, hvad de mente. Det kunne godt være, at de lige lukkede butiksdøren, for de førte sig for meget frem, men de sagde der en hel del. Så jeg vil bare høre sådan, hvad har du kommer du i kontakt med bredere kredse end som så? Og til Jan vil jeg sige, at altså jeg er jo fuldstændig enig i, at en våbenembargo havde været super fint, hvis man havde kunne det. Men der var jo rigtig mange våben inde i Syrien på det tidspunkt, i hænderne på hæren. Så havde man ikke ligesom sørget for, at det var dem, der så fik frit spil. Altså, hvordan skulle man have håndteret det? Og til den sidste kommentar vil jeg bare spørge. Altså, det er rigtigt, det er sikkert rigtigt, hvad du siger om nu. For simpelthen startede det jo ikke, vel? Altså, hvornår er det jo, altså det er jo ligesom, hvis du stiller en krukke syltetøj ud, ikke? Så flokkes vipsene, altså, ikke? Og det er klart, altså nu er der gang i noget, ikke? Så skal vi alle sammen ned her deltage i slåskamp, og sådan er drenge jo, ikke? Jeg tror, vi giver Bjørn og Jan mulighed for at svare med noget af det, der er blevet sagt. Jeg ved ikke, hvem der... Jo, jeg er enig med Gunnar, som sagde, at det ligesom var kørt lidt af sporet, det hele. Jeg mener, et af de store problemer i Syrien, som jeg også prøvede at understrege med nogle af de billeder, jeg havde valgt, det er den ekstreme fattigdom, som eksisterer i samfundet, og samtidig den enorme korruption, der også er, at dem, der sidder på flæsket, om de så er sunni eller alavitter, det er underordnet, men der tilraner sig værdierne i samfundet, og monopoliserer, for eksempel har monopoliseret erhvervslivet. Det er et meget stort problem, og vi kan sige, set fra et venstrefløjs synspunkt, at det er selvfølgelig meget ulykkeligt, at det ligesom kommer til at fremstå nu som en religiøs konflikt, eller en stedfortræder konflikt for forskellige magter i regionen. Det synes jeg er meget ulykkeligt, at de sociale krav ikke kommer til at fremstå klare, altså lighed, økonomisk fremgang for almindelige mennesker, omfordeling af værdierne og sådan noget. Så bliver der spurgt om, hvem det er, der støtter den fri syriske her. Og det gør jo blandt andet Saudi-Arabien, det gør Katar, det gør Tyrkiet. Altså der bliver pengene strømmer jo til en vis grad ind fra Tyrkiet. Der er to kommandocentraler, så vidt jeg har forstået, hvor Katar, Tyrkiet og Saudi-Arabien deltager i, og det er jo ikke særlig lykkeligt, at de er stater, de deltager i det, og de styrer også våbenstrømmen og pengestrømmen, blandt andet via det muslimske broderskab, som laver en skæv fordeling af midlerne. Sådan set er deres egne proselytter og til dels også salafistgrupper, der modtager støtten udefra. Og jeg synes da personligt, at det er meget ulykkeligt, at konflikten har taget den her voldelige drejning. Men jeg mener, dem der har hovedansvaret for det, det er da regimet, der har slået så grusomt ned på demonstranterne i Homs, i Dera, i Aleppo og andre steder. Det kan der ikke være meget tvivl om, at de bærer hovedansvaret for konfliktens eskalering, og at det nu så også er blevet en kamp for alle mulige halvtosser og jihadister, og jeg ved ikke hvad. Det er da meget ulykkeligt, fordi der er så mange andre elementer i det her oprør, som er værd at støtte. Så har jeg underkender ikke, at der stadig er folk, der støtter regimet, det gør at sprede dele af alavitterne, som... Ja, og de kristne også, og der er armenier også, der støtter det, og der er også sunnier, der støtter det. Jamen lad mig nu lige tale ud. Det er da klart, der er nogen, der støtter det, men jeg tror ikke, de støtter det af begejstring. De støtter det af frygt for de rædsler, som de ser i horisonten. Jeg kan da fortælle, at da jeg snakkede med Michel Kilo i 2005, ja, der mødte jeg ham to gange, før og efter attentatet mod Hariri i Libanon, og der sagde han, det her nu risikerer vi en tilbagevenden til rædselsperiode fra 1979 til 82, hvor der også var en voldsom kamp i Syrien, og hvor der var terror fra dele af det muslimske broderskab og sådan noget, men han frygtede
Ja, han frygtede alvorligt for fremtiden, og han synes, for eksempel snakker du om Irak, han mener, at den amerikanske vestlige danske invasion i Irak repræsenterede et ulykkeligt tilbageslag for de demokratiske kræfter i Syrien. Altså, Assad har stadigvæk en vis opbakning, og han kan nok klare sig i en rum tid endnu. Men ikke, jeg tror ikke, han har opbakning for flertallet, men jeg tror til gengæld også, at der er mange, der er rasende på nogle af de der oprørsgrupper, som har flyttet oprøret ind i de boligområder, hvor de slet ikke har bedt om det, og hvor de ikke engang selv deltager i det, og de så bliver udsat for enorme repressalier fra regimet, at hele boligområder bliver jævnet med jorden. Det er da magtfordrejning, så det klodser, det kan vi da ikke på nogen måde... Er det der på nogen måde acceptabelt? Må jeg lige tilføje noget? Nej, du må altså vente. Du får dem lidt. Det dræber I så. Nå jo, altså, der var lige et spørgsmål fra Gunnar Stark der, som spurgte om, nu har jeg valgt de her billeder i dag, som fokuserer primært på politiske eller repræsentanter, ledende repræsentanter for de forskellige grupper. Jeg kunne også have taget fra regimet, det har jeg også mødt. Men ja, og så er der er en underrepræsentation af almindelige mennesker, som jeg også har mødt, og dem kan man jo være sammen med via tolk, eller man kan være sammen med dem med fingersprog, og man kan være i deres hjem, altså og bare opleve det, der er, og diskutere med dem, altså så godt man nu kan, og det har jeg gjort med høj og lav. Og blandt kristne og blandt muslimer, og jeg og alavitter også. Og det har været en stor berigelse, og jeg kun opfordrer folk til at tage ud i den del af verden, hvor man stadigvæk kan komme. Det er en stor, mægtig oplevelse. Ja, det slog mig, at diskussionen om opbakning, altså det kan man sikkert strides om længe, hvem bakker op og af hvilke motiver. Men hvis vi ser på vestlige ledere, så er der stort set ingen opbakning. Altså, pålidelige opinionsundersøgelser viser, at hvis man tager en 4-5 kerneområder af amerikansk politik og den nuværende administrationspolitik, så giver det amerikanske folk Obama under 50% billigelse. Han ligger et sted nede omkring 30% af befolkningen for øjeblikket, der støtter hans væsentligste reformer og hans politik, udenrigspolitik og finanspolitik og så videre. Putin ligger på et par sammenlignelige skalaer over 50. Altså det interessante er, at Putin er mere populær og har mere opbakning i Rusland, end Obama synes at have ifølge pålidelige i Pew International Institut, eller hvad pågår der er to universiteter, der laver de her undersøgelser i USA. Altså vi er lidt forvandte til at snakke om, at demokrati altid er, at vi har majoriteten bag os. Og derfor har vi ret til at gøre, hvad vi vil. Og det leder mig til det andet spørgsmål, der kommer op, det internationale samfund. Jeg hører til dem, der ikke bruger den term, fordi det er en retorisk eller en propagandaterm. Der er ikke noget internationalt samfund. Ordet samfund i Max Webers betydning har at gøre med en slags sammenhold, altså Gemeinschaft i forhold til Gesellschaft på tysk. Noget Gemeinschaft findes der altså ikke i det internationale samfund. Vi er en bande dybt splittede nationalstater og klasser og hvad vi nu ellers og så videre. Dem, der bruger termen, bruger det for at monopolisere deres egen politik og siger, at det internationale samfund har den og den opfattelse. Jeg ved ikke, hvor mange gange vestlige ledere har talt om, at det internationale samfund mener, at Kosovo bør bombes. Det var altså sådan, at stort set 90% af verdens befolkning synes ikke, at Kosovo skulle bombes. Så det der med det internationale samfund, det plejer jeg at sige, det er sådan en 5-7 vestlige ledere, premierminister, præsident og et par stykker andre. Det har ikke en skid at gøre med, hvad verdens opinion mener. Så pas på med ikke, at altså det er principielt meget vigtigt, at vi tænker på de ord, vi bruger. Fordi ordene ud over sig selv signalerer en opfattelse. Når Obama eller en vestlig NATO-leder, der får Rasmussen, taler om det internationale samfunds fælles ståsted over for et eller andet, så er det ren demagogi. Der er ikke en global opbakning bag hverken NATO's politik, som på øjeblikket er 27 stater ud af 193 FN-medlemsstater.
Men så har du ret. Altså det mærkelige er, at i en række konflikter, så siger vi, at vi ikke har gjort noget. Og det er noget. Det er sådan noget, som Tine Gøtzsche på TV synes er noget, og det er bombning. Men noget kunne også være civil konfliktløsning. Facilitering af hemmelige møder mellem parterne. Det kan være en lang række af de ting, som jeg nævnte. Det er at gøre noget. Men for en masse mennesker, så er det at gøre noget, det er at bruge den store hammer. Og vise, at vi står minsanden op for nogle principper i den vestlige verden. Det gør vi i parentes ikke specielt meget længere. Men så kan vi jo, altså hvis man nu skal være kynisk, jeg vil ikke være kyniker, men altså for at give jer et perspektiv. Der dør ca. 100.000 mennesker unødvendigt hver dag på kloden. Fordi de ikke har mad, medicin, husly, tøj og hvad de nu altså har brug for at overleve. Det er ret mange mennesker per år. Vi kører for øjeblikket de sidste 10 år en krig mod terroren. War on Terror. And you know why. Det er den mest misforståede konflikt eller krig, vi nogensinde har set i moderne tid i hvert fald. Fordi 3.000, mindre end 3.000 amerikanere blev dræbt i hvad der ikke var en krigserklæring, men en kriminel handling. Det ligger ikke inden for retten af folkeretten. Det var en kriminel handling, det var ikke en krigserklæring. Hvem der nu ellers var, der gjorde det i hovedsagen Saudi-Arabien, men det gik over Afghanistan bagefter. Så den er helt ude i hampen. Men altså dette med, at vi må gøre noget for at redde menneskeliv, jeg vil gerne sige det så tydeligt, som det kan siges. Der findes ikke en eneste vestlig regering, for hvem hensynet til menneskeliv er det vigtigste i deres politik. Jeg har været med for mange år i for mange konflikter. Jeg har set dobbeltspillet. Jeg har set, hvordan den samme stat leverer våben, som den siger, at den ønsker en forhandlingsløsning, som den siger, at den bringer humanitær bistand ind. Jeg har siddet i Bosnien, mens FN argumenterede for, at NATO skulle bombe i Bosnien, samtidig med, at FN's blå hjelme fandtes på landjorden og blev bombet. Jeg har set alle disse dobbeltspil. Jeg har set det i Makedonien. Jeg har set alle disse, vi gør det ene med den ene hånd, og vi gør det andet med den anden hånd. Og i stort set så handler det om, at krigene bliver forlænget, fordi vi leverer våben, og vi leverer ammunition, og vi leverer en slags retorik eller løfter om, at vi skal nok hjælpe jer, når I har vundet. Jeg må sige, ja, det er henne efter at studere det her i snart 40 år. Hvorfor skal våbenhandel ikke kriminaliseres? Hvorfor snakker Amnesty og de andre organisationer om, at vi skal registrere? Vi skal fortælle hinanden bedre, hvad det er for våben, vi leverer. Sverige skal gå ud og fortælle, at det er verdens største våbenhandler per indbygger. Det er det faktisk. Per indbygger. Mål per indbygger, så er Sverige den største våbeneksportør i verden. Det er grund... Nej, vent nu lidt med dine profiler. Altså, stop foran. Min pointe er, hvorfor har vi ikke kriminaliseret det, når vi mener, at narkohandel er kriminel? Når vi mener, at menneskehandel er kriminel? Når vi mener, at handel med børn er kriminel, når vi mener, at handel med kropsdele er kriminel. Hvorfor skal våbenhandel kun registreres internationalt af FN eller EU? Hvorfor er det tilstrækkeligt, i stedet for at stoppe det og sige, at det skal kriminaliseres? Dem, der eksporterer våben, skal kunne komme i fængsel. Dette er en svøbe på alle konflikter rundt om i verden, og venstrefløjen burde, hvis der er en venstrefløj, der er interesseret i her spørgsmål, have en langt mere radikal holdning til våbenhandel. Den ødelægger alle muligheder for konfliktløsning. Undskyld, hvad siger du, Christine? Jamen, jeg er jo helt enig. Jeg er selvfølgelig ganske enig i alle betragtningerne, men det er bare, så du ikke glemmer det konkrete spørgsmål. Enig. Som var, hvorfor får vi at vide, at vi ikke nej, gør noget? Nej, slet ikke. Det var ikke mit spørgsmål. Mit spørgsmål var, kunne vi få sådan en præcisering af, hvad er det, der er sket i Sikkerhedsrådet? Hvad er det, de forskellige medlemmer af Sikkerhedsrådet har gjort for at fremme eller sabotere fredsplaner i Syrien? Ja, det væsentlige er, at man ikke har givet en mindste støtte til Kofi Annans forsøg. Det er det væsentligste. Exakt hvad der foregik og hvem der sagde hvad, det bliver en meget lang svar. Jeg er ikke i stand til at give det, jeg ved ikke exakt hvad der sker i Sikkerhedsrådet. Men jeg ved, at denne mand ville have gjort alt, der stod i hans magt for at lykkes med det her projekt, men gav op, fordi han ikke havde nogen støtte fra nogen, og da han fandt ud af, at der var 30 monitorer, man kunne finde ud af at sende ned, som et pisse i Mississippi, altså undskyld mig, men det er fuldstændig utilstedeligt. Der burde medier, hvis de havde nogen som helst holdning til noget som helst, i de her spørgsmål her. Ramaskrig over, at hele det internationale samfund, så 193 FN-stater, ikke kan mønstre mere end 33 monitorer, når han har fået en 6-punktsplan igen. Det er deres land, disse lande, der er skyld i, at den plan faldt sammen. Det er sgu ikke Kofi Annan, der er skyld i det.
Og nu forsøger så Lakhdar Brahimi at gøre det samme. Og der kan I så se Al Jazeeras dækning af det, en amerikansk talende journalist, som I ved, så er Al Jazeera i dag stort set amerikansk lidt næsten lige så dårligt eller lige så ensidigt som CNN. Der stiller et spørgsmål til Brahimi. Hvad er det for malingsting, du har i gang? Og så svarer han, ja, jeg udgår jo fra Kofi Annans 6-punktsplan, som er en god plan. Nå, og hvad så? Den lykkedes jo ikke, siger journalisten lidt kynisk. Så siger han, nej, men jeg har også andre ting. Nå, hvad er det for ting? Ja, siger han så, det kan jeg jo altså ikke fortælle offentligt på medier, for det er malerens rolle at diskutere med parterne, inden man går ud offentligt med noget som helst. Hvorefter journalisten stiller sig foran en eller anden bygning og siger, der kan I se, hvor meningsløs maling er. Maling handler netop om at undgå medieopmærksomhed. Det handler netop om at skabe kontakter mellem parterne uden for mediernes rampelys, fordi folk altid opfører sig på en anden måde, hvis de står på en pressekonference, og hvis du sidder med dem i deres hjem eller et andet sted. Det er simpelthen et eksempel på, at medier ikke forstår, hvad maling er. Som om han skulle stå og fortælle hele verden, hvad hans malingsplan er på et tidspunkt, hvor han er ved at diskutere den med parterne. Det er sådan noget, man godt kan blive vred over, det skal siges på den måde. Om klasser, så vil jeg bare sige, at jeg har været med i mange konflikter, eller set mange konflikter, arbejdet i mange konfliktområder. Klasser er, efter mit bedste skøn, ikke det væsentligste. Og det kommer lidt an på, hvad du mener, om du mener sådan en klassisk marxistisk forstand, at det er noget med nogen, der ejer produktionsmidler, og nogen, der ikke gør det. Altså hvis jeg taler med en traumatiseret mand eller kvinde et eller andet sted i konfliktområdet, så er det ikke hans eller hendes klasse tilhørighed, der er afgørende for, hvorledes han eller hun tænker. Det er den enorme pine, smerte, offer, rolle, som den person har levet igennem og mistet sine nærmeste, og måske den grund er blevet tilhænger af voldelige løsninger eller sådan noget. Men selvfølgelig er der i det globale system et slags klassesamfund, det vil jeg ikke benægte. Embargoen slutlig vil jeg bare sige om, man skal engang imellem vende sekvenser på hovedet. Der er nogen, der tror, at først så skal vi give våben, og så skal vi have en våbenhvile, og så skal vi have forhandlinger, og så skal vi have forsoning. Eller vi skal have en sund, hvad hedder det, en sandhedskommission. Måske skulle vi gøre det en omvendte vej. Måske skulle vi have fået monitorerne ind, når de civile demonstrationer begyndte. Måske skulle vi have haft det op i EU's råd og i FN's generalforsamling og andre forsamlinger, at nu er der noget i gære. Altså må vi gøre noget tidligt snarere end sent. Måske skulle vi have haft en embargo vedtaget i hvert fald et eller andet sted på højt niveau, så ingen af parterne kunne have brugt våben eller importeret våben. Jeg gentager, for Gud ved det ikke engang, så snart våbnen er blevet brugt, så bliver alt ting meget sværere. Så du har ret, og det gælder jo også i Bosnien og andre steder, der var nogle af parterne, der havde mere våben end andre. Det forklarer ikke. Hvordan vi inden for mindre end et år har fået en kapabel hær i Syrien, der er i stand til at nedkæmpe og formentlig vinde den militære kamp mod en af Mellemøstens stærkeste militærregimer. Det forklarer ikke, hvordan det ikke voldelige regime i Kosovo i 90'erne ikke kunne overleve, at Vesten, den tyske efterretningstjeneste og CIA, gav Kosovo-albanernes ekstremister en hær på 20.000 mand, der hedder Kosovo Liberation Army, ledt af den nuværende premierminister i Kosovo. Man kan stadig godt arbejde for ikke-vold. Man kunne stadig godt have støttet de mennesker, de millioner af mennesker, der arbejder for ikke-voldelige løsninger. Men man gjorde det ikke i Vestverden. Man gav våbnene i stedet for at arbejde for en embargo. Ja, og så prøver vi at tage det. Jeg vil forsøge at nå jer alle, men jeg har set. Ja, jeg hedder Troels, og jeg vil gerne høre, om der er nogen af jer, der kan bekræfte eller afkræfte det, som jeg har hørt af en journalist, en radiostation i Chicago. Journalisten hedder vist svensk navn, noget Lindstrøm eller noget i den retning. Han påstår og er overbevist om, at nok de fleste af de væbnede oprører i Syrien, der er en del af denne her såkaldte frie hær, at de er dødspatruljer, der er støttet og organiseret af CIA og endda NATO. Er der nogen, der kan bekræfte eller afkræfte det? Er der nogen, der har hørt noget i den retning? Det var ikke første gang, vi gør det. Der var en allerbærs, der markerede for længe siden.
Ja, det var nok så helt noget af, at jeg var det helt noget så nok højt så jeg får ikke ledningen til noget dernede. Så må gå lige lidt frem. Hallo. Først vil jeg sige, at jeg synes, det er mærkeligt, når det er en debat om fred og demokrati i Syrien, at det ikke er nogen syre, som er ved panelet. Det er det første. Og så vil jeg sige til Jan, tak for en virkelig del af dig, man har brug for. Og Bjørn, jeg synes, at du kommer med en masse ting, som ikke har noget med fakta at gøre. For eksempel at det bliver styrt, at de som støtter Bashar Assad, at de gør det af frygt. Jeg tror, at der er mange syrer herinde, som har rejst sig op, som støtter Bashar Assad fuldt ud. Ja. Og de er alle sammen syrer, og de støtter Bashar, fordi de gerne vil støtte Bashar. Vi er ikke bange for det. Nej. Så det er noget pjat. Og, jeg har rejst os til Syrien de sidste 25 år. Ikke kun 4 gange. Og jeg har også snakket med rigtig mange mennesker og diskuteret. Og som de er i Syrien i dag, så er det Bashar al-Assad, som de tror på, som kan føre landet til demokrati. Han har igangsat reformer. Der har været en folkeafstemning, som folket støttet op om. Der har været et parlamentsvalg. Og der er over 20 nye partier, som kommer til på det sidste år. Og det er et præsidentvalg 2014. Så derfor er det ikke nogen grund til at bruge våben og at forsyne de der terrorister med våben. Og det er NATO og CIA, som forsyner dem med våben. Den tyske efterretningstjeneste sagde, at 95% af Frisian Army, de er ikke engang syre. Og det har man hørt flere gange. Og Kilo. For mange år siden, så sagde han nogle gode ting. Men alle syrer ved, at han er fuldstændig, ikke, han har ikke en syre bag sig, ikke, i hvert fald ikke i Syrien. Og det er velkendt. Det er ikke noget, som det kan man finde ud af alle vejen. Så han har ikke nogen betydning inde i Syrien. Ja, vi har nogle andre ting, men jeg synes, det er det. Ja, tak til jer også. Ja, det tror jeg. Ja, vi har det. Jeg tager lidt mere i mikrofonen, og alle råber. Jeg hedder Allan Søborg. Jeg var også i Syrien sidste år i marts, og vi talte. Jeg var nede og besøgte min svigerfamilie. Min far, han er araber. Jeg taler ikke arabisk, men jeg kunne få oversat nogle ting. Og der spurgte vi også omkring situationen, omkring om man eventuelt troede, at det kunne være Syrien næste gang, fordi vi havde diskuteret den mulighed herhjemme på venstrefløjen. De sagde, Syrien er ikke ligesom Tunesien. Syrien er ikke ligesom de andre steder. Det vil ikke ske her. Vi har det godt mellem de forskellige folk. De anerkender selvfølgelig også de ting, der har været under Hafez. Ikke har været fede. Elsen, der har blandt andet været hammer. Men der har altså også været nogle forbedringer i situationen, siden dengang Hafez var der. Om man er med Bashar, eller om man ikke er. Hvad nu det hedder. Så er der også den der underlige ting. Jeg kan huske, da det startede i Syrien, der var der nogle rapporter om, at der var nogle demonstrationer, hvor vi så ringede derned og spørgte, hvad nu siger der demonstrationer? Nej, der var ikke noget. Og det skete et par gange, inden der så skete det her i Daraa. Og jeg kan også huske en af de der sjove anekdotehistorier, som siger lidt omkring, hvordan mediekrigen er blevet ført i forbindelse med Syrien, hvor at jeg har hørt, og det er nogle af de historier, som også er blevet spredt til araber, at der blev skudt 700 soldater, jeg tror faktisk, at det var Daraa, fordi de ikke ville skyde på deres egen befolkning. Og det skulle have sket tilbage i april eller sådan noget deromkring. Og op til august, der tror jeg, at det officielle dødstal var omkring 8.000, det vil sige, at 10% af alle sammen, der var blevet skudt i
i Syrien, det må have været soldater på den dag. Og der er ikke nogen billeder, der er ikke nogen, der har hørt noget, men historierne florerer som om, at det var den skinbarlige sandhed. Allerede der, der bør man jo sige til sig selv, og helt ærligt, er regeringen i Syrien så dumme, at de ikke har set, hvad det hedder, Muammar Gaddafi, der er blevet sodomiseret og blevet dræbt på skamligste vis? Er de så dumme, at de sidder og saver den gren over, de selv sidder på? Nej. Selv hvis jeg ikke vidste noget om situationen, så ville jeg bremse op og sige, at det her, det ser forkert ud. Tak for ja. Ja, det var faktisk noget af det, som du var inde på. Jeg kan huske, at i begyndelsen, altså i foråret eller sidste sommer, var der meget diskussion om, at man lavede en ny forfatning i Syrien. Man stemte om den, og jeg har selv læst forfatningen, hvor man kunne få den frem på Al-Manar. Og jeg synes, det var en rigtig god forfatning. Men jeg har ikke hørt noget om den i de vestlige medier. Jeg har intet hørt om den. Det er ligesom om, at det var slet ikke noget værd. Altså, er det snyd, eller bare det bedrag, det hele? Og det eneste, man hørte, det var, at det kom man ikke af med at sat af. Men i forfatningen står der, at man skal vælge ham. Men det er rigtigt nok, at han kunne godt sidde de næste 8 år, inden han kom på valg. Men det er vel ikke meget anderledes end så mange andre steder i verden. Det synes jeg er interessant. Hvorfor har vi ikke hørt noget som helst om det herhjemme? Jeg vil gerne, du markerer på den side. Ja, hej. Jeg vil bare lige tilføje, at jeg er faktisk meget enig med dig i den blå skjorte der, at det du siger, det er jo fuldstændig forfredet. Det kan jeg også godt høre på, at det du har sagt indtil videre, at du er med ingen parter, så vidt jeg kan høre. Og du står for fred, og det respekterer jeg, men det er lidt for naivt at tro, at det, som der sker i Syrien nu, det er en krig for demokrati. Det er fuldstændig løgn. Det er Al-Qaida, som startede det her oprør ved at skyde på både demonstranter og sikkerhedsstyrker. Og det er den sandhed, som de vestlige medier, blandt andet Al Jazeera og CNN selv, DR, har lagt skjul på. Og det synes jeg, at I er fuldstændig naiv, hvis I tror, det er en kamp for demokrati. Hvornår har Al-Qaida stået for demokrati? Hvornår har det muslimske broderskab stået for demokrati? Altså. Og hvornår har de menneskerettighedsorganisationer nogensinde kigget på Gaza? I snakker altid om Syrien og Libyen, men hvad med Gaza? De bliver slagtet tusindvis af mennesker hver dag, og det snakker I overhovedet ikke om. Nej, det synes jeg ikke, I gør. De har lagt fokus på Syrien nu, og det palæstinensiske folk bliver glemt på det her. Og det synes jeg lige, at vi skal tænke over alle sammen, når vi tager hjem. Ja, så meget tid tilbage, så jeg foreslår, at vi tager et par stykker mere, og så får I lov til at slutte af til sidst. Der var du er derovre siden foran Christine, som var markeret. Ja, jeg hedder Anker Sjerning, og jeg har to ting, jeg lige vil sige. Det er, Jan Øberg, han henviste til Birgitte Rahbeks kronik i Politiken i dag, og den kan jeg kun anbefale at læse. Et af de hovedpointer, hun er inde på, det er, at der kan være planer om faktisk at desorganisere de forskellige stater i Mellemøsten, så at de imperialistiske kræfter, de kommer til at stå lettere, hvis at Irak og Syrien og andre lande ikke længere er fungerende stater, men bliver spaltet op i små enklaver og andre ting. Og hun henviser til forskellige israelske forfattere, der har den teori. Den tror jeg, vi skal hæfte os meget ved.
at det kan være et formål at destabilisere sådan en stat som Syrien, så kan man så mene, hvad man vil om præsidenten og forskellige andre ting, at staten ikke længere bliver en fungerende stat, den bliver spaltet op i krigende små enheder. Det er der jo nogle store olieselskaber og andre, der kan have stor interesse i. Så en anden ting, det er, at jeg med stor interesse har siddet og læst en artikel i et tysk tidsskrift, der hedder Blätter für Deutsche und Internationale Politik. Der er en tidligere forbundsstatsmedlem for Venstrepartiet Die Linke, en der hedder Norman Pech, en jurist, folkeretsekspert, der gennemgår de folkeretslige aspekter ved begivenhederne i Syrien. Og hvis at det har interesse, for eksempel for Christian Juhl eller andre, der har adgang til det udenrigspolitiske nævn eller andre organer, så henviser han til, at den internationale domstol i Haag i 1986 behandlede en klage fra Nicaragua omkring USA's finansiering af kontraernes indfald i Nicaragua, og med alle stemmer mod en i den internationale domstol, der dømte man den slags aktiviteter som folkeretsstridige. Så siger den her juraprofessor fra Die Linke, at det er i han trækker en række paralleller til præcis den aktivitet, som Saudi-Arabien, USA og andre magter nu udøver over for Syrien. Og hvis Christian eller andre har interesse i at få den artikel, så vil jeg meget gerne sende den per mail. Og blandt andet få den domsudskrift fra den internationale domstol i Haag, der behandlede den der adfærd fra USA og Reagan og kontrarne i sin tid, det kunne måske have interesse. Jan han efterlyser også, at de nordiske lande tog nogle initiativer, der ikke skete en pind og så videre. Vi har jo en udenrigsminister her, der fandes meget på røven. Det kunne jo være, at det for ham kunne være bare at stive lige hans selv ærten til en lille smule af herr Søvdal, hvis han for eksempel kunne dele sådan nogle folkeretsdokumenter rundt til kollegerne der i Folketinget, og se om ikke man kunne få dansk side tage et initiativ til, at USA og Saudi-Arabien, Katar og andre i det mindste overholder folkeretten. Tak for ordet. Okay, tak. Mit navn er Hans Frederik. Jeg kommer fra Schiller-instituttet. Og jeg vil sige, det er... Jeg har ikke været i et forum endnu, hvor der er blevet sagt så mange fornuftige ting om den her konflikt. Det er utroligt positivt overfor. Specielt Jans oplæg, som var... Jeg er dybt rørt over det. Og jeg vil også pointere en speciel ting, som du sagde, Jan. Det var, at vi bliver nødt til at se på teateret. Og det synes jeg er utroligt vigtigt, og det er også det, den tidligere spørger var lidt inde på, at vi kan kun forstå den her situation, hvis vi ser på, hvad den internationale intention er. Og der pointerede du faktisk noget, som også den russiske udenrigsminister var ude at pointere. Han sagde, at han var på et interview på amerikansk tv for en uge siden, hvor han blev spurgt om, hvad han synes om det arabiske forår. Og han sagde, at han synes desværre, det var blevet til det arabiske efterår. Og så blev han spurgt om, hvordan det ville fortsætte. Og så sagde han, at jeg håber bare ikke, det bliver til en atomar vinter. Og du var ude og pointere samme fare med, at der faktisk er et verdensimperium, der er ved at brænde fra hinanden. Man vil kalde det amerikanske imperium eller det britiske imperium. Det kan vi så, det synes jeg ikke, vi skal slås om. Men hvor stor ser du faren for, at den konflikt, der er ved at udvikle sig i Syrien, og så ja, nu også med Iran og så videre, kan eskalere til først måske en regional krig, og så en global krig med atomare våben involveret? Ja, så tror jeg, at vi vil, hvis vi skal til at slutte til tiden, at jeg vil give ordet til Jan Øberg og Bjørn til at kunne kommentere og samle op på de spørgsmål, der har været. Vil du først, Jan? Ja, tak. Tak for spørgsmålene, og de viser jo både i spørgsmålene og svarene, hvor kompliceret det her er. Og det er interessant at se forskellen mellem officielle statements, der kommer ud fra udenrigsministeriet og regeringer på den ene side, og så den kundskabsmasse, der findes rundt omkring områdeeksperter, folk som Bjørn og andre, som ikke bliver brugt. Altså, vi har masser af kundskab rundt om i verden. Det bliver ikke brugt.
Og det er en ting, som jeg synes, politikere bør skrive sig bag øret, at de måske kunne begynde at bruge nogle andre mennesker end officielle institutter, eller en og en halv sides memorandaer fra Udenrigsministeriet. Det er min erfaring, at det er ikke nødvendigvis der, den største kundskab findes, men at det er politisk bestilt arbejde. Jeg ved, at Folketinget fik til sin rådighed forud for Libyen-krigen en to A4-sider som beslutningsunderlag. Og det ville jeg ikke have været folketingsmedlem på, men jeg håber, de har læst noget andet også. Altså det, der siger CIA er overalt, det er jeg både tilhænger af at sige ja til og nej til. Hvis der er nogen, der stort set er overalt, så er det dem. Men det er altså også andre. Det er den britiske MI5 eller 6, eller hvem det nu er, og det er den franske, og det er andre, men det er fremfaldt Vestens efterretningstjenester. Jeg har set det selv rundt omkring i Kroatien. Jeg har været udsat for deres aktiviteter i Kosovo osv. Jeg har ingen illusioner om, at de ikke også er til stede i Syrien, men om du spørger om direkte dokumentation, så kan jeg ikke give dig den. Men jeg vil eddermame være overrasket, hvis ikke de har været der hele tiden. De har operatører, som er kendte for at kunne smelte ind i et hvilket som helst miljø, se ud som lokale, tale som lokale osv. De har været i Irak i lang tid under Saddams regime. De er i Iran, og hvorfor skulle de ikke have været både i Libyen og i Syrien også? Så det tror jeg gerne på, men jeg vil ikke sidde her og sige, at jeg har dokumentation for det. Al-Qaida, ja jo, det er jo interessant, fordi Vestverden bekæmper officielt Al-Qaida, og som Obama, der er uddannet jurist på Harvard, udtrykker det, we brought bin Laden to justice. Den slags røverretorik skal man også være forsigtig med. We brought him to justice. Altså dette med seriemord på folk, vi ikke synes om, det er Obama, den første præsident. Hver tirsdag eftermiddag, så får han en liste selv at skrive ja ud for hver person, der rundt omkring i verden skal dræbes med droner eller af CIA eller specialtrop, the SEALs. Så det er lidt interessant altså, at vi bekæmper officielt Al-Qaida, vi kører en snart 10-årig krig, der er fuldstændig hen i vejret åndssvag. Og samtidig med, at vi samarbejder med Al-Qaida, det første samarbejde af den type mellem Vestverden og Al-Qaida, det var Bosnien. På det tidspunkt affærdigede alle mennesker det, at der var ingen muslimske jihadister osv. i Bosnien. Men den bosnisk-muslimske regime under Ali Izetbegovic var den første, der fik introduceret de her mennesker i Bosnien. De er der stadigvæk, og de fik pas tilhørende den bosniske republik. Så jeg er heller ikke på det spor, at det vil undre mig det mindste, hvis der er en masse af disse mennesker, der er til stede både i Libyen og her. Og det er selvfølgelig en kamp, vi er ude af stand til at bekæmpe, fordi det vi gør er at bekæmpe terrorister, men ikke terrorismen. Altså det, hvis man er nogenlunde begæret i årsagsforklaringer, så indser man jo, at det hjælper ikke på et problem at slå folk ihjel. Man må derimod gøre noget ved årsagerne til, at folk bliver terrorister. Så altså det er terrorismens psykologi, vi burde undersøge snarere end at slå folk ihjel. Men det er alt for sofistikeret for de fleste beslutningstagere at drage den skillelinje mellem at komme ondes rod, eller komme til roden af det onde. Det er lettere at slå folk ihjel, som vi ikke bryder os om. At vi så bliver til krigsforbrydere, og folkeretten bliver trådt under fod og så videre, som også blev nævnt, det er der ingen, der bryder sig om. Jeg er helt uenig med den, der sagde noget om, at jeg skulle have troet, at det var så, eller er så naiv at tro, at det her er en kamp for demokrati. Det har jeg altså ikke sagt. Jeg har altså heller ikke sagt, at vi ikke tager hensyn til Israel og Palæstina-konflikten og palæstinenserne. Jeg har tværtimod sagt, at det er en del af teateret i hele området, og at jeg derfor også anbefaler en zone fri for en masse ødelæggende våben. Det sidste spørgsmål om atomvåben, det ved jeg ikke, hvad jeg skal svare dig på. Altså, jeg hører til dem, der mener, at man lige så godt kan se atomvåben brugt ved et uheld. Teknisk eller menneskelig fejl. Jeg skal se en glemme i 2007, når jeg stod og underviste en række internationale studenter nede i Østrig på det der europæiske fredsuniversitet. Og der sagde lidt spøgefuldt efter en forelæsning om atomvåben i verden, afskrækkelsesteori og så videre, så til frokostpausen, så sagde jeg håber, vi ses i eftermiddag, men for så vidt, så kan en hvilken som helst atomvåben gå af i mellemtiden. Vi lever under det demoklessfære. Og så gik jeg op på mit værelse, og så kørte jeg lidt på nyhederne, og så viste sig, at den formiddag havde en engelsk avis afsløret, at en fransk og en britisk atombestykket ubåde
var stødt sammen ude i Atlanten med så kraftige skadevirkninger, at den engelske ubåd måtte trækkes, altså bugseres tilbage til havn i England. Så kan man spørge sig selv om, var de to NATO-officerer fra den samme alliance, var de skide fulde? Og hvorfor blev historien dyset ned i 3 uger, inden en engelsk avis fandt den historie? Kære venner, vi lever under atomvåbenrisikoen hver eneste dag. Det jeg plejer at sige, det er, tænk den tanke, at Hitler havde haft atomvåben, da han sad i sin bunker. Og lære os prise os lykkelige over, at vi har haft en mand som Gorbachev, der vidste, at spillet var færdigt, men samtidig havde ideen om, hvad vi ikke lyttede til i Vestverden, at skabe en meget bedre verden og et bedre Europa. Han er en af de mest misforståede koryfæer, statsmænd af virkelig stor betydning. Så om det vil ske, når den amerikanske leder på et eller andet tidspunkt i fremtiden sidder i en bunker og spillet er tabt for det amerikanske imperium, det vil jeg ikke udtale mig om, men jeg vil ikke udelukke risikoen. Men det er nok til, at vi bør simpelthen have en offentlig debat om atomvåben. Og vel at mærke en debat om atomvåben, om dem, der har atomvåben, og ikke om de lande, der ikke har det. Altså det helt sindssyge er jo, at ikkespredningsaftalen fra 1968 klart siger, at mod at andre lande skal afstå fra at anskaffe atomvåben, så skal atomvåbenmagterne nedruste. General and complete disarmament. Der skal ikke findes atomvåben i vores verden. Og siden det blev vedtaget i FN's generalforsamling, så har man forbrudt sig imod det. Samtlige atomstater er fuldstændig uinteresserede. Igen, folkeretten bliver undermineret. De har ikke, altså Obama har, og russerne har alle i dag smider penge i forskning i nye og mere præcise og mere dødbringende atomvåben. Hele atomvåbenforskningen har fået en skrue opad. Så altså, hvornår vi begynder at diskutere de her ting i medier, det ved jeg ikke. Men jeg ved for eksempel, at jeg for nogle år siden blev bedt om at være fast kolumnist på Politikken efter i 20 år, ikke at have skrevet for dem. Og den første var en heltidsartikel, jeg skrev om atomvåben som en trussel mod demokrati. Og derefter ville de ikke have flere artikler. Jeg er ikke det mindste paranoid. Jeg har bare set den slags ting for mange gange. Der er intet ønske om i NATO-stater, uanset hvor demokratiske vi kalder os, at gennemføre for eksempel så meget som en folkeafstemning om, hvorvidt befolkningerne i atomstaterne ønsker at være forsvaret af, eller at de har atomvåben i sine arsenaler. Spørg amerikanerne. Spørg indierne, spørg pakistanerne. De opinionsundersøgelser, vi har, viser uden undtagelse, at befolkningerne i atomstaterne ønsker ikke og føler ikke, at de er blevet taget med på råd. Fordi det er jo altid topledelsen, der bare afslører for resten af verden den måbende håb, at nu har vi atomvåben. Det har aldrig været objekt for demokratisk beslutning om, hvorvidt man skulle have det eller ikke have det. Den gode historie om atomvåben, det er, at der er en masse lande, der har besluttet sig for at afstå fra atomvåben. Kazakhstan er en af dem. Libyen under Gaddafi er en anden, Sydafrika, Østrig, Schweiz. Helt frem i 60'erne havde Schweiz forskningsprogrammer for mulig anskaffelse af kernevåben. Jugoslavien var langt fremme i 60'erne med atomvåbenforskning. Sverige besluttede sig takket være det svenske kvindelige socialdemokrater at afstå fra det. Der er langt flere lande, der bevidst enten har besluttet politisk eller bygget det ind i deres konstitution, at de ikke vil røre atomvåben. Det er os, der er usiviliserede, som bliver ved med at være medlemmer af alliancer, der bygger på første brug af atomvåben, den alliance hedder NATO. Og den burde afskaffes på samme måde, som Warszawapagten blev afskaffet i sin tid. Der er ikke brug for denne dinosaur pengesluger, der kun gør skade i verden. Med venlig hilsen til Anders Fogh Rasmussen. Som sundhedsforbryder. Jeg mener, at brede dele af den syriske befolkning er meget utilfreds med det regime, der er, og har været der gennem siden starten af 60'erne. Det er betjent sig tortur, hemmelige sikkerhedstjenester, adskillige ikke mere end 10 sikkerhedstjenester, som hvis der er nogen, der rokker med ørerne og kommer på tværs, kritiserer korruptionen, så risikerer de at komme i fængsel. Med hensyn til tiltroen til det parlament, der er dernede, så kan jeg fortælle, at en af mine personer fra bogen, Riyad Seif, han blev valgt som uafhængig kandidat til parlamentet i 90'erne, og
Han blev genvalgt med meget store stemmetal, men da han begyndte at kigge korruptionen nærmere efter i sømmene, blandt andet Bashars fætter, Rami Maklouf, som har monopoliseret nogle af mobiltelefonselskaberne, så faldt fars hammer, og han røg i fængsel. Og han blev radikaliseret af den behandling, han fik. Han har dog hele tiden fastholdt og kæmpe med ikke voldelige midler. Han blev fængslet igen i 2006 eller 7, så vidt jeg husker, og sad inde i 3 år. Jeg har selv talt med ham, jeg kan vise dig. Hvordan er det forskelligt fra nogle af de arabiske lande? Det kan du fortælle om i hvert arabiske land. Ved du hvad, jeg har den holdning, at man må respektere folks ret til at ytre sig og organisere sig, uanset hvilket regime der er. Og jeg vil også gerne knytte nogle kommentarer til Palæstinas spørgsmål. Det er klart, at Vestens, USA's og Danmarks politik har stærke elementer af hykleri, fordi man har haft til næste år, det 20 år siden, at Oslo-aftalerne blev indgået. Problemet har ikke rykket sig ud af stedet, det er tværtimod blevet meget, meget værre. Med den kontrol, der er af palæstinenserne og deres eksistensmuligheder, man har ikke flyttet sig 2 skridt ud af stedet i realiteternes verden. Jerusalem er stadigvæk under israelsk kontrol. Gaza er belejret, og Vestbredden er besat af befolket af bosættelser, og som Birgit Rabeck skriver, der er mere end 500.000 efterhånden israeler, der bor på besat jord. Det er klart, at det Israels besættelse og Israels politik i det hele taget er også en meget vigtig del af de problemer, der er også i forhold til Syrien, for eksempel for at få Iran til at spille en mere positiv rolle i forhold til konflikten. Så kunne måske et talt mere førergreb på Israel for at give Iran en følelse af også, at de er en tryghed i international politik, så de ikke helt behøver at føle sig truet og udefra. Det mener jeg er meget vigtigt og en del af løsningen. Og i øvrigt angående Michel Kilo, hans holdning er jo blandt andet dikteret af, eller han er jo modstander af en vestlig intervention, og det er han jo blandt andet, fordi han mener, at Vesten er utroværdig. Man gør, hvis nu man tillader en vestlig intervention i Syrien, så det er jo reelt også en styrkelse af den israelske politik, så man har ikke gjort noget som helst ved bosættelserne, eller noget som helst, eller, som jeg lige var inde på. Og derfor er han imod en voldelig skærpelse af konflikten og tilhænger af en eller anden form for dialog, hvad der også er en kræfter, der er internt i Syrien, der er nemlig dem, der hedder de nationale koordinationskomiteer. Og i øvrigt for nu lige at svare på det spørgsmål, som du dernede rejste om, hvem der saboterede Annan, altså arbejde. Et af problemerne var blandt andet, at han ville have en komité, som skulle indbefatte Iran i løsningen af problemerne, og det har Vesten sat sig imod. Men jeg vil stadigvæk fastholde, at dem, der har magten i Syrien, altså i det omfang, de stadigvæk har magt, dem, der har kontrol over sikkerhedsstyrket, det militære apparat, de har hovedansvaret for at få en blød landing på de her problemer, der er opstået. Jeg er godt klar over, at der er en masse forrygte grupper og utiltagende elementer i det voldelige oprør, men der er dog også andre kræfter, der på flere også i den frie syriske her. Men jeg synes, det er ulykkeligt, at det har taget den her voldelige drejning fra civil modstand til voldelig modstand. Men de civile kræfter er der stadigvæk, og det er dem, jeg synes, venstrefløjen har en forpligtelse til at støtte. Og ikke hoppe på. Altså, det er rigtigt, at der er vedtaget en ny forfatning i Syrien, men man må se på realiteterne, man må se på de reelle magtforhold. Hvad er formelt og hvad er reelt? Det er jo ligesom i Danmark. Hvad er Folketingets råderum i forhold til de magtstrukturer, der er i øvrigt i samfundet? Og sådan er det også i Syrien. Og der er ikke meget råderum i det parlament, som nu er formelt er blevet valgt. Ja. Jeg har ikke mere, jeg vil sige nu. Jamen, så vil jeg sige tak. Tak til Bjørn, og tak til Jan, fordi I ville
komme her og bidrage til debatten. Jeg vil også sige tak til Verdenskulturcentret, fordi de kunne få lov til at bruge caféen her. Og tak til Christian Juhl, fordi han ville løbe rundt med mikrofonen. At Enhedslistens udenrigsordfører kan bruges til noget. Og så vil jeg først og fremmest vil jeg sige tak til alle jer, der har mødt op her. Ellers havde det jo ikke været så interessant. Og tak fordi I har bidraget til debatten, og på trods af forskellige holdninger har der jo været på fredelig dialog. Så tak for jer. Love, Lord, your God.
all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself. You will love for your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and your neighbor as yourself.